Ja, godmorgen alle sammen. Hjertelig velkommen her til PwC og til klimakonferencen, som vi har haft adverteret i rigtig, rigtig lang tid. Jeg er super glad over, at så mange har valgt at møde op her i dag. Der er behørig afstand og åben osv., så vi overholder alle retningslinjer. Det tør jeg godt love. Og I kommer så også til at desværre undvære noget efterfølgende buffet eller morgenmad herude, så I har fået en pose her, der er i salen. Udover jer, der er her, så vil jeg også sige godmorgen til dem, der kigger med via web. Der skulle være i omegn 350, der er tilmeldt og kigger med her i dag til denne klimakonference. Så alt i alt, der er vi faktisk rigtig, rigtig mange her i dag til klimakonferencen. Og det er jo forståeligt nok. Klima er jo topic for i dag, og hvordan er det, vi får lavet en grøn plan, der gør, at vi kan reducere vores CO2-udledning med 70%, som et bredt folketing vedtog her for noget tid siden. Det vi mangler, det er selvfølgelig at fylde det op til, at den her ambition den kan lykkes, og det glæder vi os rigtig meget til at få diskuteret her i dag. Derfor har vi også inviteret en lang række af dem, der sidder på klimapartnerskaberne og førende erhvervsfolk her i dag til at deltage i debatten. Vi er selv PwC sammen med Accel Future, også bidragsyder til at give vores input til diskussion omkring det her. Så jeg håber, at vi kan få en god debat og diskussion omkring, hvordan er det, vi når de her 70%? Hvordan skal erhvervslivet medvirke til det? Er det realistisk? Hvad må det koste? Og nok ikke også mindst, hvordan får vi resten af Europa med på det her, for at det ikke skal blive alt for dyrt for Danmark isoleret set. Til at støtte os igennem, så har vi, jeg var næsten ved at sige verdens bedste Charlotte, men det er ikke så godt at sige, derfor er jeg gift med en også. Men vi har i hvert fald verdens bedste Charlotte bedre til at støtte os igennem. Og skal vi ikke give en hånd, og så tænker du ikke. Tak for det. Verdens bedste Mogens. Jeg er gift med Morten, så det er meget. Meget nemmere. Tak fordi I må være med. Det er en fornøjelse. Ja. Det er jo et af de hotteste temaer lige nu, hvis man kan bruge det ord om klimaet uden at krænke nogen. Jeg kommer lidt på overarbejde i dag, fordi med en let omskrivning af Churchill-citat, så tror jeg aldrig, så mange har haft så meget at sige på så kort tid, som det vi skal igennem i dag. Så jeg bliver lidt af en tidstyran. Jeg kommer til at stå dernede og gøre sådan her, og det må I tilgive mig. Det er sådan set derfor, jeg er her. Jeg håber, det går alligevel. Der er ikke nogen pause, derfor har I fået de der poser, Mogens også nævnte. Det bliver ligesom at gå i biografen, tænker jeg. Så kan man sidde og blive rigtig irriteret over, naboen kratter med noget papir, men jeg håber, det går. Jeg har også brug for jer. Spørgsmål undervejs er mere end velkomne. Op med lappen. I får ikke en mikrofon. I kender corona, det går ikke rigtigt. Men derfor kan vi godt høre, hvad I siger her alligevel. Og til jer, der ser med på streaming, I har sådan et lille felt, hvor I kan skrive spørgsmål, så kommer de op på en skærm, jeg har med på scenen. Så gør endelig det undervejs i vores paneldebatter. Og med det, Mogens, vi giver ordet tilbage til dig. Ja. Og til dig, Joachim Sperling fra Accel Future, fordi vi skal høre mere om jeres analyse. Velkommen til, Joachim. Ja. Godt. Ja. Joachim Sperling og PwC, altså Accel Future direktør. Vi har sammen lavet en rapport, jeg vil komme mere ind på her i dag. Men lad os lige prøve at rewind lidt. Som jeg sagde før, så er det jo ikke nogen overraskelse, at Folketinget meget bredt har vedtaget en ambition, en plan for, at vi skal reducere CO2-udledningen med 70% i 2030. Der er også indbygget en lang række ting i den ambition. Det må ikke rigtig koste arbejdspladser, det må ikke koste velfærd, det må ikke koste i sig rigtig nogen noget. Så der er nok nogle meget store indbyrdes man siger, ting i den plan, der gør det meget svært at realisere. Og det er jo, derfor er det jo også ekstremt interessant at kigge på, hvordan er det så, vi kan gennemføre det her eller noget af det. Hvis vi kigger over til de klimaøkonomiske vismænd, så kom de ud med en rapport, hvor de sagde, at de mente ikke de 70%, det var økonomisk forsvarligt at gennemføre. De er nok nærmere på 60% med trods alt den korte tidsperiode, vi har mod 2030. Så det er der, hvor de klimaøkonomiske vismænd har lagt sig. Kigger man på Klimarådet, de mener godt, at det kan lade sig gøre med de 70%. De siger, at det skal så gøres ved, at vi får en CO2-beskatning.
en CO2-afgift, og så må man sørge for at lave nogle bundfradrag til de erhverv, der bliver ekstraordinært ramt af det. Det er ikke detaljeret nok til, at man kan sidde og beregne på det. Altså, det er stadigvæk sådan en omfang, at det ikke er muligt at sidde i og sig og lave realistiske beregninger på, hvad impacten vil være af det klimaråd, der kommer med. Men de her Small Great Nations, de har faktisk lavet noget, der er lidt mere detaljeret på det her, hvor de siger, at det skal være en CO2-afgift og med nogle bundfradrag til erhvervene på 1.260 kroner per ton. Og det er faktisk detaljeret nok til, at Accel Future og PwC har kunnet gå ind og lave nogle beregninger på, hvad vil det betyde for dansk erhvervsliv. Vi må tage alle de her sædvanlige forbehold, at vi har selvfølgelig brugt Danmarks Statistik, vi har brugt DCVA, vi har brugt vores sund fornuft, og så er det gennemsnitsbetragtninger. Så er det selvfølgelig nogle gennemsnitsbetragtninger for erhvervene. Hvad er en typisk gennemsnitlig inden for hvert, forskellige brancher? Så der er forskelle, og der er selvfølgelig ting, der kan udfordres det her, men det giver i hvert fald fra vores side et bidrag til diskussion omkring CO2-afgifterne og deres indfasning af CO2-afgifterne. Og vi synes, det var væsentligt, fordi det er så stor en ting i debatten omkring vores ambition om 70% reduktion i 2030. Hvad er det så, det viser? Hvis vi prøver at skifte til den næste slide. Jamen, det viser, at i en alt anden lige betragtning, hvor vi beholder andre afgifter uændret og med den nuværende regulering, jamen så betyder det, at de meget energitunge virksomheder i industrien og i transportsektoren også, og ikke mindst i landbruget, vil blive meget, meget hårdt ramt. Og det er jo sådan alt andet lige betragtning selvfølgelig. Men ved en CO2-afgift her og nu, det vil blive meget, meget hårdt ramt. Og det er vældig fordi, at der er mange af de her virksomheder gennemsnitligt betragtet, i hvert fald, ikke vil kunne erstatte de fossile brændstoffer på den korte bane med nye teknologier. Tag landbruget. Hvis man indfører den afgift, som der er lagt op til, så vil det i forhold til den driftindtjening, der er, betyde, at du fjerner 450% af indtjeningen. Og det behøver man ikke være den store matematiker for at regne ud, det er relativt meget. Og vil jo de facto medføre, at vi på den måde lukker landbruget ned i Danmark. Det medfører jo, at i en international konkurrence, som landbruget er i, der vil du komme til at flytte produktionen væk fra Danmark og så til andre steder i Europa. Det vil Joachim komme med ind på, hvorfor klimaindsatsen så selvfølgelig også bør være mere europæisk. Tilsvarende for nogle af de andre ting, altså for transportsektoren og for de meget energitunge dele af industrien. Og igen må jeg sige, inden for industrien er der et meget bredt spekter for, hvem kan godt opfylde målet, og hvem bliver meget, meget hårdt ramt. Så det er måske lidt det her ud fra one fits all-tankegangen, men høj og bred CO2-afgift, det bliver et helt stort diskussionsemne. Derfor har vi også sagt, at vi har nogle anbefalinger, Accel Future og PwC, til hvad er det for nogle ting, man bør overveje i forbindelse med en grøn skattereform. Og det er vi så heldige. Er det, vil du tage, Joachim? Ja, tak skal du have, Mogens. Og tak fordi jeg måtte komme og være med til at sætte dagsordenen her omkring klimaet i dag. Det er rigtigt, at vi har kigget på, hvad man kan gøre for at afbøde konsekvenserne af at indføre for eksempel CO2-afgifter. Det er jo ikke det eneste virkemiddel, vi har. Der findes også tilskudsordninger, subsidier osv. Og så kan man lave regulering. Det gør man for eksempel allerede i form af iblandingskrav med videre i vores benzin. Så der er forskellige virkemidler. Vi har slet ikke tid til at komme ind på det hele. Men hvis man skal indføre CO2-afgifter, og det tror vi også på, at man skal, fordi det nok er den billigste måde at få virksomhederne til at indføre de her, og det er også i forhold til husholdningerne, den billigste måde at gennemføre denne her omlægning, hvor vi skal væk fra det fossile, jamen så skal man nok tage nogle flere hensyn end det, som der hidtil har været fremme i debatten, men som vi jo også godt ved, at regeringen er klar over. Det så vi jo her for ganske nylig, i går tror jeg det var, eller i forgårs, hvor man lavede en aftale med Aalborg Portland. Og det er jo sådan, at man kommer jo til at lave aftaler med de mest udledende virksomheder. Men man kan jo ikke lave aftaler med hele landbruget. Man ved heller ikke,
hvor meget landbruget i virkeligheden udleder per bedrift, der skal man først tage bedriftsregnskaber, og det er administrativt bøvlet. I det hele taget bliver det her administrativt bøvlet, navnlig for de små og mellemstore virksomheder, som ikke på nogen måde Kims virksomhed Danfoss, I har fuldstændig styr på det hele, endda måske i scope 3, som det hedder sådan lidt fagligt, men hvad hedder det? Det har de små og mellemstore virksomheder ikke, og derfor så bliver det utrolig vanskeligt at gennemføre de her. Man kan selvfølgelig godt, men det kommer til at tage noget tid, og vi er ikke klar endnu. Hvis jeg lige må få den første slide. Fordi der har vi nemlig vores, bare kører dem alle sammen ud, vores anbefalinger til, hvad man ligesom skal tage hensyn til, når man gennemfører en... Det var lidt hurtigt. Jeg skal bare have mine 6 forslag til, hvad vi kan gøre ved. Der. Ja. Jeg kommer ikke til at gennemgå det hele, I kan læse det i rapporten. Men essensen i det her er, at man skal tage mere hensyn til virksomhederne, til den situation, de har. Man skal lave en længere indfasning. Man skal virkelig tænke sig om i forhold til det her med bundfradrag, fordi bundfradraget er farligt. Hvis man kommer for tæt på 100%, så bliver det til et subsidie. Og hvis man forestiller sig, at man kan lave særordninger med de her bundfradrag i de forskellige virksomhedstyper, så kan vi komme i strid med EU-retten, for så bliver det jo statsstøtte. Man kan jo komme til at give så stort et bundfradrag, så man er nødt til, når virksomheden laver forbedringer, at give dem et subsidie. Og det kan EU ikke lide. Så bundfradrag over 80% er ikke, efter vores opfattelse, nogen farbar vej. Og så er det, vi kommer ind i det problem, som Mogens viste før. Virksomheden har ikke tid til omstillingen. Der kommer lækage, og det betyder, at arbejdspladserne rykker ud. Og det bliver alt for dyrt og dumt af Danmark. Vi ligger jo på 70%. EU har sagt, at nu vil de prøve 55%, men jeg tror ikke på, at Italien og Rumænien kan klare det. Så det bliver svært. Der skal gives nogle... Nu har vi krisefonden. Jeg ved ikke, om det er nok. Men problemet er, at når vi har 70%, så skal vores politik afspejle det. Nu skal jeg have den næste. Der. Det er lidt kompliceret matematik, det her. Men det her, det er det, der hedder en makrokurve. Det er abatement cost. Det har været fremme før. Vi præsenterede den første gang her sammen med BCG for noget tid siden. Klimarådet har noget af det samme. I korte træk kan man sige, opad har vi, hvor høj skal CO2-afgiften være, ud af, hvor meget reducerer man så. Vi skal jo nå 70%, det står i klimaloven. Hvis man indfører en afgift på 400 kroner per ton CO2, så er det, vi ligesom kan fornemme, der kommer, og det er også der, hvor kvoteprisen nok kommer til at ligge, hvis EU får den hævet for de nuværende 200, så kan vi nå 60%. 60%. Og det er da ikke særlig nemt. Det vil kræve CO2-afgifter på 400 kroner, og det er jo noget højere end i dag. Nå, hvad er det så, vi mangler? Vi mangler de her 10%. Det er 8-10 millioner ton CO2. Det kan man jo godt klare ved hjælp af carbon capture. Så skal det være klar som teknologi i 2030. Er det det? Jeg tvivler. Mette Frederiksen har sagt, at vi skal ikke lave, eller det har Dan Jørgensen, vi skal ikke lave rabiate løsninger, men så skulle de jo ikke have vedtaget 70%, fordi det er jo måske rabiate tiltag, der skal til, som de siger. Men lad os så bare lade være med at lave mere end 400, så skal vi så have gang i de her fremtidsteknologier for en mellem 6 og 12 milliarder kroner om året i omkostninger. Vil man betale det? Men det er jo et åbent spørgsmål, fordi nu ved vi, vi kan måske spørge nogen på Nordisk Fonden, eller vi kan tage dem fra statskassen, der er jo efterhånden åbent hus der. Så lad os vente og se. Næste. Ja, den her har vi også haft fremme før. Den viser bare, at udledningen globalt set, den stiger meget, meget voldsomt, og den vil også blive ved med at stige alt andet lige. Det tror vi, den vil, fordi det er meget svært for Indien og Kina og USA at reducere deres udledninger. I EU har vi jo sænket vores udledninger. Det er jo en kombination af ny teknologi, men selvfølgelig også, at vi har lagt al den tunge produktion ud til Sydøstasien og andre steder. Og det viser bare, hvor svært det her er. Vi kan jo godt i EU nå de her mål her, men hvis de andre dele af verden ikke kommer med, så har vi et kæmpemæssigt problem. Og det er jo derfor, at vi skal satse på erhvervsudvikling, der gør vores løsninger konkurrencedygtige og muligt at eksportere til andre lande, hvor de har kæmpe store udfordringer. Og det er vel i virkeligheden det, debatten også skal handle om. Hvordan skaber vi en grøn erhvervsudvikling til gavn for hele verden? Tak. Ja. Godt. Jamen altså, I overholder jo tiden. Det er jo slet ikke vant til. Jamen, jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre, hvad så egentlig helt konkret. Fasthold CO2-afgiften bare på et lavere niveau. Hvad er jeres helt præcise anbefaling egentlig? Altså, vi har ikke haft tid til at sidde og lave et system,
helt og fuldt. Men vi tror, at det der niveau på omkring 400 kroner er rigtigt, og så har vi de her 6 anbefalinger, der siger, at vi skal selvfølgelig gøre det i det tempo, hvor erhvervslivet kan følge med og undgå lækage. Mm. Det er jo regeringens, undskyld mig, min forbandede pligt at lægge de her forslag frem for Folketinget, som kan medføre, at vi når de 70%, fordi det er det, der står i klimaloven. Og det glæder vi os jo stadigvæk til at se. Altså med det nuværende tempo, de har lagt for dagen, det tager jo for eksempel 8 år, før man beslutter en vindmøllepark, til den rent faktisk snorer. Og det kommer også til at tage 8 år, hvis du siger CO2-afgifter for dem indført, så de kommer til at fungere. Så alle de tiltag, der skal gøres, det skal den nuværende regering gøre, og vi har meget svært ved at se med de signaler, at de kommer til at foreslå de ting. Og det, jeg vil ikke sige, at det krænker mig, det er sådan dårligt ord lige i øjeblikket, men det er lidt mærkeligt, at de vedtager en klimalov med 70%, og så vil de så ikke gennemføre de tiltag. Vi kan se, at de ikke vil gøre det. Men Mogens, ikke for at fornærme jer, men kommer I ikke en postgang for sent med det her? Altså klimaloven er jo ligesom vedtaget, så hvad håber I på at opnå? Jo, ellers der kommer politikeren en postgang for tidligt. Det kunne man nok nærmere sige, at normalt er det jo nok være lidt mere dybt borgerne i at lave analyser, inden du bare går ud og vedtager noget. Jeg synes, det er måske lidt for hæstet, man er gået ud og taget de her ting. Nu spørger du til, hvad er det så? Jamen, jeg tror på, at den her 2030-målsætning, altså alle kan forhåbentlig være enige om, at 2050 med klimaneutralitet, det er en rigtig og rigtig god målsætning for os alle. Men at lave sådan en bred en, at vi skal nå 70%, og måske også den her med, at det skal være bredt, at vi gør det. Der er nogen, der sagtens kan nå måske at være 100% klimaneutral i 2030. Det kan vi i PVC, det har vi planer for, både i Danmark og globalt. Det bliver ikke noget problem. Men der er andre, som vi nok tror, at i stedet for at køre den der brede pensel over, må sige, her vil det simpelthen medføre alt for meget lækage, for eksempel på landbruget, hvis vi pådutter den så store CO2-afgifter, som Joachim lige har været inde på. Og så bliver den der 70% jo bare en spændetrøje for en lovgivning og for at lave noget, der nærmest er skadeligt for samfundet i Danmark. Og det kan jo ikke være rigtigt. Således et bekymringsflag hejst af jer to. Tusind tak skal I have. Tiden er desværre gået, men giv dem væk to en stor hånd. Nu skal jeg lige huske denne her. Nå, så er vi et første indslag. Så vil jeg godt byde velkommen til fire her på scenen, som har en helt central rolle i det, der foregår omkring klimaet i spændingsfeltet mellem erhvervsliv og politik, nemlig fire repræsentanter for klimapartnerskaberne. Så I må gerne komme herop, Lars Aagaard. Jeg læser lige højt, for I har utrolig lange titler. Ikke? Du er sekretariatsleder for Klimapartnerskabet for Energi og Forsyning og direktør i Dansk Energi. Giv lige Lars en hånd. Toke Foss, kom du herop. Næstformand Klimapartnerskabet for Produktionsvirksomheder, CEO og ejer i DEIF. Velkommen til dig. Han skal da også have en hånd. Torben Møger, velkommen til dig. Formand Klimapartnerskabet for Finanssektoren og CEO i Pension Danmark. Tak. Og sidst, men ikke mindst, Eva Bernicke, formand for Klimapartnerskabet for Service, IT og Rådgivning og CEO i KMD. Hold da op. Nå, der er jo masser at tage fat i, også med det flag, der lige blev hejst her af Mogens og Joachim. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig, nu har vi jo diskuteret corona i det, der føles som en menneskealder, og først lige begyndt at komme tilbage i klimadagsordenen. Så kan I ikke lige samle op på magiterningen af de anbefalinger, I har afleveret i jeres klimapartnerskaber? Skal vi sige, damerne først, bare brug et enkelt minut, Eva, på at sige, hvad er kernen i det, I har lagt på bordet? Ja, det er efterhånden 6 måneder siden, vi afleverede vores anbefalinger, så man skulle nærmest tilbage og læse sine noter, fordi siden der har der stået corona på programmet. Og særligt, når jeg kigger på de virksomheder, der har været med i partnerskabet, både service og så sandelig også turismeerhvervet, så har det jo været nogle af de virksomheder, som i den grad har været påvirket af det. Til gengæld har vi jo så også i den anden ende af spektret nogle af de digitale virksomheder, som i den grad har fået trykprøvet nogle af vores digitale løsninger her under corona. Så der er også sket rigtig meget siden. Men det betyder også, at vi måske i virkeligheden er endnu mere sikre på nogle af de anbefalinger, som vi gav der, at det kan godt give noget. Og i vores partnerskab så har vi formuleret faktisk 13 anbefalinger, men vi har grupperet dem i fire overordnede ambitioner. Og de ambitioner handler blandt andet om at bruge digitaliseringen til også at realisere nogle af de her. Særligt data, artificial intelligence, kan gøre rigtig meget. Og det er faktisk teknologi, som er der i dag.
Så der er vi ikke ude på et stort udviklingsspor. Det er faktisk ved at bruge teknologi, vi har i dag. Telemedicin kan bare være et enkelt ord, som vi skal bruge under det. En anden ting handler selvfølgelig om, at vi også kigger i vores eget partnerskab og ser, hvad vi der kan gøre. Det er klart, at vi har nogle serviceerhverv, og vi har nogle særlige SMV'er, som nok er dem, der står lidt for udledningen nu. Vi skal nok nå i mål med de 70%, bare ved at fortsætte det, der sker i dag. Der har vi ikke brug for meget ny udvikling for at nå det. Så handler det også om at sætte markeder i gang. Vi er jo et partnerskab, som dækker rigtig mange analysevirksomheder, konsulentvirksomheder, virksomheder, som i virkeligheden servicerer alle de andre brancher. Og det er klart, at dermed er det ikke vores egen udledning, vi påvirker, men det er det at skabe et marked for løsninger, som hjælper andre virksomheder med at udlede mindre. Det kan være ind mod energiforsyningen, det kan være ind mod nogle af de producerende virksomheder, det kan sågar være ude i landbruget og sige, hvordan kan vi bruge og skabe et marked for løsninger, som rent faktisk hjælper andre med at reducere deres udledninger. Så på den måde er der også noget med at skabe nogle markeder for det her. Og så er det klart, at hele turisme- og serviceerhvervet arbejder rigtig mange meget selv med nogle løsninger omkring grønt turisme og skabe nogle markeder for det. Så det er nogle af de ting, som jeg egentlig også kan håbe på, at når vi nu skal genstarte erhvervene, at vi så kan tage fat på nogle af de løsninger og sige, når vi skal i gang igen i vores turismeerhverv, kan det måske blive en lille smule mere grønt, når vi nu sætter tryk på kedlerne igen. Tak skal du have for det, og jeg ved godt, det er en utaknemmelig opgave, når jeg arbejder så længe med nogle anbefalinger og har så mange, at bede jer være så kort omkring det. Men Torben, du skal også have muligheden for, hvad I har lagt frem for Finans. Tak for det. Der er jo 13 klimapartnerskaber, og det er ikke tilfældigt, at partnerskabet for Finans er nummer 13, fordi vi ikke valgt ud, fordi vores egen udledning er særlig stor, men fordi man forventer, at finansiering af de rigtig mange gode forslag, de 12 andre partnerskaber kommer med, skal leveres fra den finansielle sektor. Det var oplagt, da vi etablerede partnerskaber tilbage i november sidste år, men det er endnu mere oplagt i dag, hvor vi efter coronakrisen må konstatere, at de offentlige finanser har fået et tryk 16, som gør, at finansieringen af den grønne omstilling i endnu højere grad skal løftes ved, at vi mobiliserer privat kapital i meget stor skala. Det er vores sigt apparat til, og vi har her efter sommerferien haft lejlighed til at genbekræfte de tilsagn, vi gav primo marts til aflevering af vores rapporter, som vi faktisk kom med allerede tilbage i efteråret 2019. Bank og Realkredit samlet i Finans Danmark har givet tilsagn om at øge udlånet til grønne formål med ekstra 300 milliarder kroner over de næste 10 år, og pensionssektoren har givet tilsagn om at øge vores investeringer i den grønne omstilling med ekstra 350 milliarder kroner over de næste 10 år. Så der er en høj grad af villighed til, og der er også kapital til rådighed til den store opgave, de 70% indebærer. Vi er allerede gået i gang. I Bank og Realkredit har man sat et meget spændende projekt i gang sammen med Energistyrelsen om at uddanne de tusindvis af bankrådgivere, der er i den del af sektoren, til at kunne rådgive deres kunder, både private boligejere og mindre og mellemstore virksomheder, virksomhedsejere, til at gennemføre investeringer i energieffektivisering af deres boliger og deres produktionsanlæg. Så når du kommer ned i banken, så vil du få at vide, nej, du skal ikke bruge din friværdi til en ny køkken, men til at skifte dit oliefyr ud med en varmepumpe. Og virksomhedsejeren får at vide, at der er en meget hurtig tilbagebetaling på at investere i energieffektivisering af din produktionsanlæg. Det er, som Eva siger, kendte teknologier, og det ligger lige for at gå i gang. Og i øvrigt også aktiviteter, som understøtter eller bakker op omkring den bibetingelse, der er på klimaloven, nemlig at de skal samtidig med, at vi laver grøn omstilling, sikre vækst og beskæftigelse. I den anden ende af skalaen, der hvor det er ikke et par 100.000 kroner per projekt, men mange milliarder, har pensionssektoren givet tilsyn om at gå ind med egenkapital og andre former for risikovillig kapital i de investeringer, der er nødvendige i de store infrastrukturprojekter, der skal til for at aftale om at levere ekstra mange gigawatt havvind, kan lade sig gøre. Senest, for at give et meget konkret eksempel, har vi annonceret etablering af et konsortium mellem PensionDanmark, PFA Pension og SEAS, Danmarks største energiselskab, som nu hedder Almen, med et tilbud om at udvikle, bygge og drifte en energiø i Nordsøen, som kan være hub for de nye havvindmølleparker derude, og samtidig være base for udviklingen af Power-to-X og storage-teknologier, som er det, der skal til for, at de sidste 10% point fra de 60 til 70 kan realiseres.
I onsdags var der møde i regeringens grønne erhvervsforum, og der lancerede vi et initiativ, som vores partnerskab har tilbudt at stå i spidsen for, som handler om at udvikle et program for, hvordan vi kan måle og rapportere om CO2-udledningen i de forskellige brancher, sådan at vi får nogle værktøjer, der gør det muligt at målrette de kommende års investeringer til de rigtige projekter. You get what you measure, det tror jeg er sådan en revisionsforslag, som PwC er glad for at høre, og vi har derfor også fået FSR med i projektet, og det glæder vi os til at lægge resultater frem om inden for de næste par måneder. Godt, tak for det. Så fra nogen, der måske ikke så meget har hånden på den der CO2-udledende kogeplade, til en, der måske lidt mere har, Toke, i produktionsvirksomhederne. Prøv lige at fortælle, hvad I har sagt til regeringen, at I mener, der skal til. Ja, jeg repræsenterer produktionsvirksomhederne, og det er jo for første en meget, meget bredt. Det er jo 12.500 virksomheder, står for 40% af Danmarks eksport. Så det er jo rigtig mange virksomheder og rigtig mange arbejdspladser. Og vi har også set det luksusproblem, som man også kunne se på tavlen før, at hvis man lægger sammen, så har vi faktisk allerede stort set noget målet. Der er sket en utrolig effektivisering og nedbringelse af CO2 i almindelige virksomheder. Det er måske ikke alle, der er klar over det. Men det er faktisk nedbragt 65-70%, hvis man tager de direkte udledninger og elforbruget. Så, men der har vi så sagt, det er jo ikke nok med det. Vi skal jo bidrage til andre, som har svært ved det. Så derfor er der faktisk lagt en plan, som stort set kan gøre produktionsvirksomheden klimaneutral. Det kræver en række ting. Det kræver blandt andet investeringer. Ikke i kæmpe omfang. Det beregner det nok ca. 500 millioner om året. Og der kan vi jo glæde os over Torben. Han har jo allerede nærmest lovet pengene. Det viser sig, hvis man regner efter, at langt de fleste af de investeringer, der kræves, jeg vil ikke komme ind på, hvad det er, det har det ikke tid til, de er faktisk samfundsøkonomisk forsvarlige. Men cirka halvdelen af dem har en tilbagebetalingstid på over cirka 5 år. Og vi har lavet en undersøgelse, spurgt 500 virksomheder, og de vil sådan set alle sammen gerne være med i det grønne. Men de fleste siger, at vi har en tilbagebetalingstid på 3-5 år, så kan vi ikke mere. Det er nok ikke blevet højere efter coronakrisen. Så der har vi brug for noget hjælp på finansieringssiden, og jeg synes, det er nogle super gode initiativer, som Torben kommer med. Blandt andet det med rådgivning af virksomheden, fordi der er mange, der faktisk ligger klar over og ikke har fokus på de her finansieringer. Men så vil jeg sige, at når vi har bragt det så langt ned, så står vi jo kun for en cirka 5-6% af Danmarks udledning. Og den store forskel gør vi jo ikke her. Altså CO2 er jo globalt. Det kender ikke lande grænser. Og der har vi jo den helt specielle situation, at hvis man regner på det, så produktionsvirksomheder, den teknologi, som vi i Danmark leverer hvert år, enten som eksport eller gennem vores udenlandske selskaber, den fortrænger faktisk beregnet til cirka 7 gange hele Danmarks udledning. Det er jo egentlig utroligt at tænke på detaljer, om det så er helt præcis 7 gange, men i den største orden. Det vil sige, danske virksomheder gennem vores teknologi og eksport bidrager mange gange mere end hele Danmarks samlede udledning. Så derfor har vi sagt, det er jo også der, vi skal sætte ind. Og vi har jo en ambition om, at vi kan fordoble den grønne eksport. Det kunne endda blive endnu mere. Det er måske ikke engang en super ambitiøs vision. Og hvad der er nok så vigtigt, er, at vi kan være foregangsland for andre. Og det er også derfor, jeg ser, at den indsats, vi gør i Danmark, tæller måske ikke så meget. Danmark udleder 0,2% af det globale CO2. Så lige om vi når 60-70%, vi begynder at regne på det, så er vi altså nede på nogle meget, meget små marginaler. Den store værdi er jo det signal, vi kan sende til omverdenen. Vi kan vise vejen. Og det må også godt være hårdt. Det må godt være lidt hårdt, fordi det er også der, hvor vi kan finde løsningerne. Ja. Så det er jo sådan set vores overordnede take på det. Ja, så lad os runde af med dig. Lars, det er jo dig, der laver alt det der energi, vi skal bruge. Nu prøver vi lige at gøre noget, der er usædvanligt. Altså, Torben prøvede at underspille sin rolle ved at sige, at han var partnerskab nummer 1, og jeg er fra Nordfyn, der plejer vi også at være meget rolig, men jeg var altså partnerskab nummer... Undskyld, du var nummer 13, jeg var nummer 1. Og hvorfor det? Hvorfor var energi- og forsyningssektoren nummer 1? Jo, det er fordi, hvis vi ikke lykkes med at gøre energiforsyningen til Danmark grøn, så er der jo ikke nogen af vores kunder, der bliver grønne. Og hvis de ikke bliver grønne, så kan de ikke nå deres egen CO2-ambitiøse mål. Arla, Danish Crown, Københavns Lufthavn,
Mærsk, DSV, hvad har vi derude? Bliver jo ikke grønne, hvis jeres energiforsyning ikke er grøn. Så der hviler et meget, meget stort ansvar på vores sektor for at bringe os i stand til i 2030 at levere den grønne energi, som kunderne har behov for at deres grønne mål kan blive realiseret. Man skal ikke gøre det for vores skyld. Det er en fin forretning at drive energi, som det er i dag. Så stabilitet er indtjeningsmæssigt okay for os. Problemet er bare, at kunderne bliver ikke grønne, hvis vi ikke bliver grønne. Og det var det, vi kiggede på i vores partnerskab. Er det muligt at lave en energiforsyningssektor i Danmark, der ikke brænder kul og gas af? Og svaret er ja. Det kan vi på 10 år. Vi mangler Nordjyllandsværket, så er vi af med kullet. Og så sker der det nye, det er, at vi skal til at komme af med naturgas. Og det er i virkeligheden det, hvor 70%-målsætningen presser noget frem, som vi troede, vi kunne blive ved med i meget lang tid, nemlig at brænde gas af. Det kan vi ikke. Det er muligt på 10 år, men det kræver, at vi snart kender rammerne. Fordi ligesom i jeres virksomheder, så gælder det energivirksomhederne, det smarteste tidspunkt at bygge en ny måde at producere energi på, det er, når dit gamle aktiv er udtjent. Ikke? Derfor så betyder tid noget. Men det kan det altså gøre at komme af med de fossile brændsler fuldstændig i energi- og forsyningssektoren i Danmark. Nul udledning i 2030. Og det er ikke økonomisk vanvittigt dyrt. Det er ikke gratis, men det er ikke vanvittigt dyrt. Lykkes det, så mangler vi at reducere cirka halvdelen af de fossile brændsler i industri og transport. Halvdelen. Ikke? That's a lot. Er det muligt? Ja, alt er jo teknisk muligt. Og det er det da også at tage halvdelen af de fossile brændsler ud. Men det bliver ikke gratis. Det kræver en meget, meget accelereret udbredelse af el i transportsektoren i alle dele. Person, tung, kollektiv. De skibe, der sejler i Danmark. Al logistik omkring byerne skal over på andre brændsler. Men det kan selvfølgelig ikke lade sig gøre med el. Det hele, ikke direkte i hvert fald. Så vi bliver nødt til, det var det, der var fra de 60-70%. Vi skal have udviklet nogle alternative brændsler. Og det skal komme fra el til brint, og derfra raffineret videre til noget, der kan komme ind i de eksisterende fly, lastbiler osv. Det er dyrt. Ikke? Der er vi jo oppe i omkostningsenden, og det er noget, der skal udvikles. Vi skal udvikle alternative brændsler, men vi bliver også nødt til at investere massivt i vores udbygning af vedvarende energi, fordi hvis vi fastholder en ambition om, at vi skal kunne forsyne, altså vi skal producere lige så meget vedvarende energi, svarende til det, som de danske energikunder kommer til at forbruge, ja, så skal der ske en voldsom acceleration. Torben har peget på noget af det med energiøer og mere offshore vind. Det betyder også mere biogas. Det er mere det hele. Ikke? Rigtig meget mere. Noget af det kommer til at fylde. Der bliver en diskussion om areal. Hvor meget af søterritoriet må vi bruge på offshore vind? Hvor meget skal fiskerne have? Hvor meget skal naturfrederne have? Hvor meget skal forsvaret have? Og den samme diskussion får vi inde på land. Lykkes alt det, så skal vi jo gerne kunne bringe energien frem til jer, og det betyder, at vores energiinfrastruktur kommer til at ændre sig markant. Vores varmesektor kommer til at se anderledes ud, fjernvarmen skal noget andet. Vores elsystem skal transportere og distribuere den dobbelte mængde el i forhold til, hvad vi gør i dag. Det kan I godt regne ud, det kan de ledninger, der ligger derude, naturligvis ikke bare. Så det er et kæmpe, kæmpe investeringsarbejde, der nu skal i gang. Er det gratis? Nej, det har vi aldrig påstået. Bliver det svært? Ja, det gør det. Og der er så nogle eviggyldige forudsætninger for, at sådan noget her, det kan lykkes. Det ene, det er, at alle ressourcer skal bruges med omtanke. Det gælder også energi. Der er et kæmpe kryds mellem energieffektivitet og elektrificering, som gør, at vi kommer til at udnytte energiressourcen mere effektivt fremadrettet. Det er den ene forudsætning. Den anden forudsætning, det er klarhed og tid. Og der er, hvis jeg så må starte med en lille politisk bekymring i runden her, altså, eller jeg slutter med en politisk... Ja, tak. Okay, ja. Altså, den politiske logik, den vil tilsige, det hele er meget billigere i fremtiden, så let's not do anything now, because in the future, it's cheap. Ikke? Så vi gør ikke noget nu. Så hockeystaven, den skal være flad, og så skal den gå meget stejlt op til sidst. Virkeligheden er bare, at det politikerne står overfor, det er den modsatte hockeystav. Hvis ikke de næste 6-8 måneder skaber nogle rammer, der gør, at energikunderne ved, hvor de skal investere, at vi som energisektor ved, hvor vi skal investere, så skaber det ikke en situation, hvor erhvervslivet tør at læne sig ud og satse. Og tør erhvervslivet ikke det, så når vi ikke det 70%. Så den politiske hockeystav vender modsat. Der skal skabes klarhed de næste 6-8 måneder, Tommy, hvis vi skal nå det mål, som I også har tilsluttet jer. Godt.
Tak skal I have. For det så fik vi ligesom jeres ståsted på plads. Men nu startede vi jo dagen med faktisk et flag, der blev hejst, hvor der lidt stod en bekymring i forhold til, at det måske kan blive for dyrt, det her med 70%. Men støtter I alle sammen, at selvom det er dyrt og svært osv., så skal vi lægge os der? Det skal vi ikke gå på kompromis med, Eva. Ja, jeg tror, der er ikke nogen, der er i tvivl om, at de 70% målsætning er noget, som vi gerne vil levere og gerne stå på mål for. Og det er jo ikke fordi det er svært, men måske netop fordi det er svært. Og jeg tror jo, det er der, hvor når man rækker ud fra politisk side og siger, at vi vil faktisk gerne have nogle alliancer med erhvervslivet, gerne forstå, hvordan vi kan lykkes med det svære, at vi skal holde fast med det. Men vi skal i den grad holde fast ved det, og så skal vi lykkes med det. Og så er jeg enig med Lars, at det er nu nogle af de store politiske beslutninger og slag skal slås. Fordi hvis vi som erhvervsliv heller ikke skal tabe konkurrencekraft, så er der jo nogle af de her ting, som vi måske får kun 80-90% rigtige i første hug, og så skal justere på hen ad vejen. Hvis vi først begynder på det i 28-29, så når vi kun at se de første spæde snublende forsøg på det. Så det er nu, der skal lægges nogle retningslinjer, som vi kan investere ind i. Det er nu, vi skal have få sat de rammer, som erhvervslivet så også kan agere indenfor. Men som du er inde på, der er jo en risiko for, at man taber arbejdskraft, når man sætter målet så højt. Er det det værd, Lars, at tabe konkurrencekraft for at nå de 70%? Jamen, det kommer ind på, hvad for et middel vi vil bruge til at nå det. Vi har et offentligt forbrug på 1100 milliarder. Et rundt slag på tasken er, at vi skal bruge 20. Jamen, i himlens navn kan ikke finde 20 milliarder ud af 1100. Altså, i jeres virksomhed, det vi da kunne gøre. Men det er klart, det bliver dyrt og besværligt, hvis den eneste måde, vi har at komme derhen, det er ved at sige, at vi vil have alt den velfærd. Alt, vi kan komme i tanke om, det vil vi have, og vi vil have mere af det. Og vi vil ikke hæve en eneste skat for nogen, det er fair nok. Hvis vi binder os selv på den måde, så vi ikke vil prioritere bare lidt af vores velstand. Vi bliver jo ikke fattigere, vi bliver bare mindre, lidt mindre rigere og rå, end vi ellers ville være blevet. Så bliver det godt nok tungt. Og derfor så, i min optik, så er det her en prioriteringsøvelse. Og så lige den sidste pointe, det er, en elbil i 2028 er i alle kategorier den billigste og bedste bil for folket. I 2035 er det suverænt den billigste og bedste bil på folket. Pointen i det er, at vi skal også prøve at tænke en lille smule kinesisk. Svært og dyrt til 2030. Topfedt efter 2030 og konkurrencekraft. Så må vi godt tabe lidt konkurrenceevne de næsten 9-10 år, Torben, for så at stå midt i nirvana i 2030 og skovle penge sådan op fra gaden. Jeg tror, vi skal passe meget på med at gøre hele klimadagsordenen til sådan et spørgsmål omkring, at det koster frygtelig meget, og borgerne skal pålægges store afsavn. Jeg synes, vi skal have den omvendte fortælling, at det her alle tider chance for Danmark til at udvikle produkter, services, teknologier, som der er massiv global efterspørgsel efter. Vi kan bruge havvind som eksempel, ikke? Der er danske teknologier og leverandører inde i alle de store havvind offshore-projekter, der de år ruller ud i USA og i Asien. Vi kan rigtig meget, og hvis vi bruger 70% målsætning til at udvikle nye løsninger, som kan skaleres og blive eksportsucceser, så er det måden, hvorpå den grønne omstilling går hånd i hånd med vækst, beskæftigelse og øget velstand. Så når vi frem til 2030, hvis vi gør det rigtigt, så vil vi have et grønnere BNP, men vi også have et større BNP, en større velstand, end vi har i dag. Jeg tror faktisk, hvis vi gør det på den begavede måde, så kan Danmark blive sådan et Europas Green Silicon Valley, og dermed indfri den dobbelte målsætning, der ligger i Folketingets klimaplan. Vi skal både give vores bidrag til klimaomstillingen, men vi ved godt, at vi er et lille land, og det er, jeg tror ikke engang, det er 0,1% af udledningen. Ja, 0,1%, ja. Men så det er ikke der, vi gør den store forskel. Vores impact på klimadagsordenen, det ligger i at udvikle løsninger, som kan skaleres op og sendes ud i den store verden. Og det vil vi fra den finansielle sektor meget gerne bakke op omkring. Men Torben, jeg tror, du sagde hvis 3-4-5 gange i løbet af det svar. Hvis vi udvikler løsninger, som resten af verden køber, men Toge. Der er jo også andre steder i verden, hvor de udvikler grønne teknologiske løsninger. Hvem siger det også, der kommer til at have de varer på hylderne, som resten af verden kommer til at købe? Bestemt. Og hvad gør vi, hvis det ikke bliver os? Det er der bestemt ikke nogen, der siger, at det ikke er en hård kamp. Men altså, vi har en førerposition inden for rigtig mange områder. Og vi kan se, når vi spørger ud, en stor del af dem, der svarer, de er i forvejen grønne, eller vil meget gerne ind. Stort set alle
ind på mere eller mindre grønne områder. Så vi har en førerposition, og der vil det her jo styrke den med de investeringer, det vil medføre, med den vilje, der vil være, og det, som Torben også siger meget rigtigt, jeg tror ikke, man skal helt underkende det. Vi er jo et lille land, men der er mange, der kigger på Danmark. Vi har jo en punch of outer weight, som man siger. Vi har jo virkelig en fyrtårnsvirkning. Og det, vil jo også, det er jo også med til at generere forretning. Det er med til at generere. Hvis vi får de investeringer, så kan vi også godt holde den førerposition. Men det er klart, at med alle de penge, der bliver investeret globalt nu og i EU, så vil der være mange, der vil forsøge at komme efter os. Nu mener jeg jo heller ikke det her spørgsmål enten eller, fordi det er jo også fint, at andre lande udvikler ting. Fordi hovedformålet med det her, det er jo at få nedbragt CO2-belastning. Så det er jo ikke, men vi kan jo vise vejen, og vi kan tage vores gode bid af kagen, og vi skal vokse os ud af det her på en grøn måde, og ikke tænke i begrænsninger og nedskæringer. Så jeg kunne ikke sige det bedre end Torben her. Eva? Jeg tror, en lille ting, som jeg synes, vi skal blive ved med at huske, det er... Der er jo rigtig mange i det her rum, som stemte for første gang sidst, men rigtig mange af dem, der stemte for første gang sidst, stemte faktisk på en klimadagsorden. Det var ikke, fordi der ikke blev talt rigtig meget velstand og velfærdssamfund og den slags, men der blev faktisk i den grad stemt med fødderne i forhold til, at de unge gerne ser klima meget højere på agendaen. Og det synes jeg, vi alle sammen bliver nødt til at huske, når vi skal tage de der prioriteter. Fordi det er nogle politiske prioriteter, der skal tages de næste par år. Og så kan man gøre meget, hvis man vil. Hvis vi tænker tilbage på det område, jeg sidder med, så er Danmark faktisk blevet et af verdens mest digitale lande. Vi ligger altid nummer et eller nummer to som det mest digitale land, fordi det offentlige har prioriteret det og taget nogle lidt modige valg omkring at sige, at vi vil være digitale. Det har de nok også gjort, fordi det var god økonomi, og man kunne lave en mere effektiv offentlig sektor med rigtig meget digitalisering. Men det er jo ikke fordi, at det var nemt at tage nogle af de beslutninger hen ad vejen, men man har sagt, det vil vi altså gerne gøre. Så hvis vi nu også får lagt nogle lidt modige valg ind på den grønne agenda, og bruger det offentlige og den store økonomi, der også ligger i det offentlige, gør grønne indkøb ud af det offentlige, som bare et lille bitte eksempel på det, det er det faktisk ikke i dag, så tror jeg faktisk, man kan rykke ret meget, hvis man giver de rammer til de næste 10 år. Godt. Så skal jeg lige høre, om der er nogen fra salen, der har et spørgsmål. Eller I ved simpelthen alt, og I har fået svar på det hele, og slet ikke noget, der undrer jer. Dig dernede bag os. Hvis du råber så højt, du kan, så skal jeg forsøge at gentage det, så også jer, der hører ude på streaming, kan høre spørgsmålet. Altså, hvorfor tage en national målsætning på CO2-reduktioner, når man kunne inddrage, hvad man kan eksportere af CO2-reduktioner, hvis jeg forstår spørgsmålet, løsninger, og så tælle det med? Toke, var det en idé? Jamen, jeg er jo helt enig i, at vi skal virkelig fokusere på vores internationale virkning. Men man må også erkende, at det kan være ret svært at opgøre de ting. Man kan ret hurtigt blive beskyldt for lidt greenwashing og lidt prøve at krybe under mål. Så jeg tror... Jeg har også været igennem den der tankproces, som siger, hvorfor lige 70, og hvis vi nu ikke... Vi har meget større virkning internationalt, og det betyder ikke noget med Danmark. Men det gør det altså alligevel, og det gør det, fordi at vi kan vise vejen. Og der er 70% altså bare utrolig stærkt budskab. Så der er en symbolværdi eller en demonstrationsværdi i det, som er betydelig. Men vi skal ikke, jeg vil også godt sige, at vi skal ikke glemme vores internationale. Det er bare lidt sværere at måle. Vi kan jo ikke lægge det sammen, så kommer vi jo langt over 100%. Så vi bliver nødt til at holde de to ting lidt adskilt, men vi skal fokusere på dem begge to. Men demonstrationsværdi. Nu så vi lige en kurve over, hvor dyrt det kan blive med en 70% målsætning, Lars Aagaard. Er det fair, at danske virksomheder derude, dansk landbrug, danske produktionsvirksomheder skal betale måske en meget høj pris for, at vi kan stå og have en symbolværdi over for verden? Jamen altså, jeg har jo ikke vedtaget 70% målsætning. Det er Tommy sammen med nogle af kollegerne. Så det er jo ham, der skal svare på, hvorfor at man valgte et nationalt mål, der binder på den måde. Min opgave, jeg tillader mig bare at tage dem alvorligt og sige, hvis de mener det der, så vil jeg gerne fortælle jer, hvad der skal til. Ikke? Og så må de jo finde ud af, om de mener det. Fordi
Det, der bekymrer mig, det er i virkeligheden om svaret på dit spørgsmål, altså troværdigheden i de 70%, det er jo det, du spørger til. Alle ved jo godt den internationale logik. Hvis vi havde et verdensparlament, som Uffe Elbæk ønsker sig, der besluttede at regulere CO2, så var alting super fedt, og vi kunne danse videre med grønne skørter, men sådan er verden jo ikke, vel? Så vi har et 70%-mål. Det, der bekymrer mig, det er, om jeg er ude i salen, I tror på det. Når I sidder i jeres virksomhed, og I skal prioritere jeres investeringer, når I lægger jeres forretningsplaner, lægger I så til grund, at de har tænkt sig at nå de 70%? Eller gør I ikke? Og det er jo i virkeligheden markedets vurdering af, om politikerne er troværdige. Og det er den troværdighed, der bekymrer mig, for jeg tror godt, vi kan nå meget, meget tæt, endda nå de 70% med noget politisk hjælp og markant politisk troværdighed, fordi så begynder erhvervslivet at investere og gøre det, I er bedst til. I udskifter den sorte forretning med en bedre grøn forretning, ikke? Og så kan vi nå det. Men min bekymring det er, om den troværdighed den bliver udfordret i de kommende 6 måneder. For hvis markedet stemmer og ikke tror på politikerne, så når vi det ikke. Overhovedet ikke. For de største investeringer, dem skal I drive. Det er erhvervslivet, der redder klimaet. Det er jeres innovationskraft og jeres kapital, der gør det. Så svaret på dit spørgsmål, det er, jeg ved godt, det var noget andet, lidt andet, det du spurgte til, men for mig, der handler det om, tror erhvervslivet på 70% målsætning, og tør vi investere efter den? Det er kernen. Godt. Er der flere spørgsmål her i salen? Der er et her. Værsgo, stil du det op. Torben, hvis jeg lige må, bare lige fordi jeg gerne vil adressere det, fordi vi har faktisk haft SMV'erne med inden for vores partnerskab. Og faktisk er et af de 13 forslag, vi har, er netop, at lidt ligesom der har været en fond, der kunne støtte digitalisering i SMV'er, så har vi faktisk foreslået, at måske det samme sekretariat håndterer en yderligere pulje penge, som netop laver og skaber løsninger til at få SMV'erne med. For det, den udledning, der er, kommer rigtig meget fra mindre virksomheder, som også har svært ved rent faktisk at have værktøjerne til det. Det er igen ikke Danfoss eller KMD, der har svært ved det. Vi har ressourcerne til at sætte noget efter det, men SMV'erne har brug for det. Så der er faktisk lavet et forslag om at sætte en pulje penge af på samme måde, som man har gjort omkring digitalisering til, at SMV'erne kan komme med på nogle af de her løsninger. Fordi det er rigtig vigtigt. Det er også der, vores konkurrencekraft har brug for den hjælp på det. Og så videre til Torben. Det kan være, du har flere gode nyheder til SMV'erne. Ja. Jamen, jeg er helt enig i, at det er en helt vigtig fokusområde, fordi dansk erhvervsstruktur er domineret af mindre og mellemstore virksomheder. Det skal vi være rigtig glade for, for det gør, at vi har en agilitet i dansk erhvervsliv, som gør, at vi kan effektivt omstille os til nye markedsvilkår. Og markedsvilkår, det er virkelig det handler om. Vi skal jo sørge for, at der kommer de rette markedssignaler, for så skal de SMV'er nok finde ud af også omstille sig i den retning. Altså, når de tyske bilproducenter har sagt, at nu vil vi gå over til at producere elektriske biler, så vil alle de mange hundredvis af underleverandører til tysk bilindustri, der er i Jylland, nok også fange det signal og sørge for at indrette deres leverancer derefter. Så markedet hjælper os på vej. Men derudover så har vi i vores sektor sagt, at vi vil have særlig fokus på at hjælpe SMV'erne med den grønne omstilling. I måske allerede nu set, at et af vores største realkreditinstitut, Nykredit, har her for nylig annonceret, at man vil give grønne lån til lavere renter og lavere bidragssatser end traditionelle lån. Så det er et meget stærkt signal om, at der også er finansiel opbakning til den her omstilling. I mandags annoncerede regeringen den grønne fremtidsfond, hvor man udmøntede finanslovsaftalen om at sætte 25 milliarder offentlige kroner af til henholdsvis EKF, Vækstfonden og IFO, som får ekstra muskelkraft til sammen med private investorer at gå ind i grønne projekter. Så kombinationen af offentlige og private midler, såkaldt blended finance, er en af vejene til også at stille værktøjer til rådighed for SMV-segmentet. Og det, Vestas, det startede med, at en kvik smedemester over i Lem fandt ud af, at der var nogen, der godt ville købe en vindmølle. Og så brugte han sin lille kapacitet til at lave sådan en vindmølle. Det var ikke, fordi han overhovedet tænkte på klima eller CO2. Han så et marked her, ikke? Og det,
Det er den måde, vi skal tænke, når vi skal adressere SMV'erne. Det er jo dygtige forretningsfolk, som er vant til at lytte til markedssignalerne, og det er der, jeg tror, vi kommer længst med dem, hvis vi faciliterer en markedsudvikling, der genererer efterspørgselen. Og som det blev sagt her, regeringen annoncerede i onsdags, at den inden for næste måneds tid vil komme med et oplæg til en ny grøn offentlig indkøbspolitik. Her er der jo virkelig et eksempel på, hvor man kan komme rigtig langt. Altså rigtig mange af de danske erhvervssucceser kan jo trackes tilbage til offentlig indkøb. Hvorfor er vi i verdensførende inden for høreapparatindustrien? Ja, det er fordi man tilbage for mange år siden lavede ordninger, hvor man kan give tilskud til høreapparater til hørehæmmede borgere. Og det er så blevet til et erhvervseventyr, som gør, at vi er verdensførende på det område her. Hvis man bruger den offentlige indkøbsmuskel klogt, så kan rigtig mange af de virksomheder, du taler om, blive hjulpet på vej til også ind til positioner, som har verdensmarkeds impact. Tak for det, og tak også til jer, der sidder derude på streaming og sender spørgsmål, og jeg skal beklage over for dig, Pernille. Der er ikke en mikrofon herinde af hensyn til corona, så jeg skal prøve at gentage spørgsmålene lidt bedre, så I også kan høre dem derude. Der er kommet et derude fra. Det er meget kort og klart spørgsmål. Hvad er panelets holdning til atomkraft? Kan vi bruge det til at komme i mål? Åh, Gud fader. Jeg har arbejdet 12 år for den danske energisektor. Jeg tror, jeg har talt med alle, der har virkelig har penge, der kunne finde på at investere i noget i Danmark, der laver energi. Jeg har aldrig, som I siger og skriver, aldrig mødt en eneste, der har kapital, der har tænkt sig at bygge atomkraft i Danmark. Det var klart svar. Ikke en. Er der nogen, der har noget at tilføje? Har det en rolle globalt? Selvfølgelig. Godt. Der er et til ude fra dem, der sidder og hører med. Hvad mener panelet om regeringens forslag om grønne investeringer i forskning? Hvis jeg skal lægge ud, så synes jeg jo, at det er jo netop samspillet mellem forskningsinstitutionerne og særligt inden for STEM-området og det danske erhvervsliv, som også har givet rigtig meget af det. For jeg tror også, samtidig med, at smedemesteren i Lem fandt ud af at bygge vindmøller, så havde der faktisk været en meget langvarig satsning op på DTU omkring vind og vindenergi, og det at regne på vindmøllevinger, så man kunne bygge dem bedre. Og vi er jo i dag kendt som et forskningscenter også i alt, hvad der handler omkring vind og klima. Så i den grad skal vi også bruge mange af vores forskningsmidler ind mod den grønne agenda, for det er faktisk noget af det på miljø og klima, vi kan tiltrække også internationale forskere til Danmark på. Vi har jo et kæmpestort testcenter, som bliver brugt i hele verden, som ligger her i Danmark. Så på den måde er det faktisk også en markedsmulighed. Det her tætte samspil mellem erhvervsliv og offentligt finansierede universiteter, vi har i Danmark. Ja, Tove. Jeg vil også sige, når man siger, at Danmark skal være et foregangsland, et demonstrationsland, fyrtårn, så er det jo også forskningsdelen, som er jo rigtig, rigtig vigtigt. Den skal jo gå hånd i hånd med erhverv, så vi skal jo finde nye teknologier og hjælpe. Så en anden ting, jeg også godt vil nævne her, som betyder rigtig meget også for industrisegmentet, det er, at vi får gennemført det ekstra fradrag på forskning og udvikling i virksomhederne, så de får det 130% skattefradrag, fordi der skal også ske yderligere udvikling og forskning i virksomhederne, og det skal vi bare støtte på alle mulige måder. Så en klog omlægning af skatteafgiftssystemet, som kan understøtte udvikling og forskning i de enkelte virksomheder, det vil også være rigtig, rigtig nyttigt. Godt. Så har jeg et spørgsmål til jer, og det er mest i forhold til den næste taler, der kommer herop. Fordi nu er I meget positive, I er gået ind i klimapartnerskaberne, I bakker op om 70%-målsætningen, som nu er vedtaget. Den næste taler, som jeg tror, de fleste kender, beskylder jeg egentlig et eller andet sted for at være blevet spændt for regeringsvogn. I simpelthen solgte jer for billigt. I er gået med på den her 70%-målsætning og med til at finde nogle løsninger, uden I egentlig rigtig har fået noget igen på bedre rammevilkår eller topskattelettelser eller noget som helst. Er du blevet spændt for en vogn, Torben Møller? Nej, altså vi tror faktisk meget på, at som langsigtede investorer, så er nogle af de mest interessante investerings- og forretningsmuligheder, det er på den grønne, eller måske bredere, den store bæredygtighedsdagsorden. Vi kan se, at man i hele verden bevæger sig i den retning. De store alle lande i verden har jo bakket op omkring både Paris-aftalen for 5 år siden, og også FN's bæredygtighedsmål, som også har 5 års fødselsdag i år. Hvis jeg ser på de nationale handlingskataloger, der er udarbejdet i alle lande, hvis jeg åbner dem, så er det ligesom at kigge ned i et stort katalog for danske eksport- og investeringsmuligheder. Så vi har som nation rigtig gode muligheder for at klikke ind på bæredygtigheds- og den grønne dagsorden. Så vi ser det som en
meget fantastisk mulighed for på samme tid at levere gode afkast til vores kunder og give vores bidrag til både bæredygtighed og klimadagsorden. Så I ser mange muligheder, men lukker I lidt øjnene for prisen, omkostningerne, den regning, der er derude, det tab af konkurrenceevne, der måske ikke kan følge med og være et foregangsland, der måske ikke går så langt foran alle andre, når man kigger så bagud, så man ikke rigtig får øje på dem, der følger efter? Altså jeg synes jo, at ja, vi er blevet spændt foran klimavognen, men i min bog er det jo ikke kun den nuværende regeringsklimavogn. Det er faktisk danskerne, der stemte sidst. Rigtig meget af det sidste valg var et klimavalg, og rigtig mange af de unge danskere synes, det her er super vigtigt. Så jeg synes jo mere, at vi er blevet spændt foran den vogn, der hedder Danmark, og rigtig mange danskere har en klimaambition. Og så har vi jo en god tradition i Danmark for at lave ret brede forlig. Og derfor var jeg faktisk også glad for, at da vi sad der i onsdags, at man havde inviteret rigtig mange af klimaordførerne med fra støttepartierne omkring hele klimadagsordenen. Fordi det her har behov for at være et bredt forlig. Det har behov for at have opbakning hele vejen rundt. Og det er måske nok et hip til næste at sige, lad os nu finde nogle løsninger, som giver noget stabilitet, så vi som erhvervsliv kan læne os ind i det. Og det er det, jeg ønsker allermest. Vi kan ikke have noget, der ændrer sig hver gang, det skifter fra blå til rød og frem og tilbage. Noget, der de næste 10-30 år giver os nogle retningslinjer for, hvad vi vil på klimaet. For det tror jeg faktisk, man vil, lige meget man hører til den ene eller den anden side. Det synes jeg var noget af det, som danskerne viste sidst. Jeg er bange for, at det bliver det sidste ord, vores tid er simpelthen gået. Men jeg vil sige jer stort tak, fordi I kom i dag og tog debat og fortalte om jeres anbefalinger. Tak skal I have. Nå. Og med det har jeg jo næsten præsenteret den næste taler, som er blevet bedt om at komme for at dele sine refleksioner om klimapolitik og så videre, Lars Rebien. Jeg synes bare, du skal komme op og sige, hvad det egentlig er, du mener. Velkommen løvens hule, kan jeg godt sige. Ja, tak. Jeg ved jo ikke rigtigt, om det her er en god idé. Jeg er tilsyneladende den eneste, der er lidt skeptisk over for det her emne. Egentlig kan jeg undre mig lidt over, hvorfor jeg er inviteret i dag. Jeg er jo ikke klimaekspert, og jeg har ikke arbejdet med klima. Men jeg har tilladt mig at være kritisk over for den 70% målsætning, som er blevet vedtaget og solgt til den danske befolkning. Det er vigtigt at slå fast, fordi det, der er blevet spekuleret i, at jeg sådan klima fornægter, det er jeg ikke. Menneskelig aktivitet har påvirket klimaet, og det er i vores allesammens interesse på lang sigt at begrænse den udledning, som vores aktiviteter gør på klimaet. Men det var for mig fuldstændig uforståeligt i forbindelse med valgkampen og efterfølgende, at et næsten enigt folketing kunne vedtage en 70% målsætning uden nogen som helst form for plan eller idé om, hvad konsekvenserne er for enkelte danskere og danske virksomheder. Og efterfølgende blev jeg endnu mere forbavset, da jeg så de store erhvervsorganisationer line sig op og tilslutte sig den 70% målsætning stadigvæk, uden at vide, hvad det ville indebære. Selvfølgelig for at komme ind i maskinrummet, det politiske maskinrum, for at fremme deres egne sektorers interesser. For de havde nok en bagtanke om, at det her det kan gå ind og blive dyrt. Så det er bedre, at vi sidder med ind i rummet og forsøger at forme det her, end at stå udenfor og komme til at betale regningen. Den fundamentale begrundelse, som jeg har hørt den formuleret, er, at det er moralsk retfærdigt, at de rige lande går forrest i klimaaktiviteter og omstilling af vores industri. Det andet argument er, at Danmark er førende inden for grøn omstilling og klimateknologi, og derfor kan den grønne omstilling omsættes til eksporteventyr og grønne jobs. Det har vi hørt skåltalerne her til morgen verificere. Jeg vil ikke forholde mig til det moralske argument om, at det er rimeligt, at vi går forrest og allerforrest. Det kan man, hvis man bruger det inden for andre områder, så kan man komme meget langt omkring med det argument. Jeg vil dog alligevel forholde mig til de to andre elementer med et par observationer, som jeg har gjort mig. Og det er allerede blevet nævnt her til morgen,
at dansk udledning, national udledning, udgør 0,1% af verdens CO2-udledning. En tusindel. Den gennemsnitlige dansker udleder 9 tons CO2 om året. Det placerer Danmark som nummer 43 i verden. Og i Europa placerer det Danmark i midten, i nærheden af Bulgarien og Slovenien. Vi hævder, at vi er førende inden for grøn omstilling og vedvarende energi, men 2/3 af vores primære energiforsyning kommer fra olie og naturgas. Mindre end 10% af vores primære energi kommer fra vind, vand og sol. Og mindre end 10% kommer fra biogas, geotermi og andre typer af det, man kalder bæredygtig energiforsyning. Men dobbelt så meget. Over halvdelen af den vedvarende energi, som vi hævder at producere i Danmark, kommer fra biomasse. Hvad er biomasse? Det er den gode gammeldags metode at brænde træ af i en ovn. Så siger man, hvorfor gør vi det? Jo, det er fordi, man har skabt incitamenter til at brænde træ af, ved ikke at have afgift på den fossile type af energi. Således at mange af vores kraft- og varmeanlæg og energisektoren er omlagt til afbrænding af biomasse. Fordi man har vedtaget, at biomasse i international sammenhæng, det er klimaneutralt. Det er jeg nu ikke helt enig i. Når man producerer energi ved biomasse, så udleder man dobbelt så meget CO2, som man gør, når man bruger naturgas. Så siger man, at biomassen den gendanner sig selv. Ja, det gør den på lang sigt, men ikke på kort sigt. Så vores store omstilling i de sidste 20 år er frembragt, ikke som de fleste tror, ved vindmøller, men i langt større grad ved afbrænding af træ. Og dermed har vi svinet klimaet til i en grad, som vi slet ikke regner med. På grund af den internationale konventioner, vupti, nul CO2. Så efter min opfattelse, så er Danmark ikke førende i den grønne omstilling, og vi har en stor udfordring med den stigende anvendelse af biomasse. Nu har jeg selvfølgelig også tænkt, at det ikke skulle bare være et surt opstød, så jeg skal nok slutte med en positiv fremadrettet kommentar. Men vi er også alle sammen enige om, at corona har gjort Danmark, og ikke kun Danmark, men hele verden fattigere. Og derfor synes jeg, og det synes jeg også før corona, at det er legitimt at diskutere det fornuftige i 70% målsætningen. Fordi den var ikke begrundet i noget fagligt planlagt og evalueret. Virkeligheden er ved at indhente den lidt for luftige klimaambition. Og det afspejler diskussionen jo også her til morgen. Vi holder stadigvæk meget generelle termer til skåltaler. Vi har set Eldrupskommissionen forsøge på bedste ekvilibristiske måde at lave en omstilling til elbiler i Danmark, kun for at regne sig frem til, at det gør Danmark fattigere, og det kommer til at belaste den danske husholdninger, og det vil brække Danmark midt over, fordi elektrificering af transportsektoren er utrolig besværlig, når man bor i Vestjylland og arbejder i Sønderjylland. Vi kan også se, at skatter og afgifter har været brugt i husholdningen, i stedet for at finansiere den teknologiske innovation, som egentlig er krævet. Det kan man se blandt andet på grund af bilafgifterne. Så min appel vil være, at når nu EU ovenikøbet går foran og siger, at vi skal gøre det endnu bedre end Paris-aftalen, og vi skal sænke vores CO2-udledning med 50-55%, så synes jeg, at vi skulle diskutere og ændre den klimalov,
fra 70-60%. Og man skulle tro, at jeg havde læst rapporten fra Accel Futures. Det har jeg nu ikke. Jeg synes, vi skulle hjælpe landbruget. Vi har behov for et stærkt landbrug, der producerer gode fødevarer og har mange jobs i Danmark. Vi skulle hjælpe dem med at udtage marginaljord, og så skulle vi plante dem til med skov, så vi får en større selvforsyningsgrad af biomassen, så vi kan være sikre på, at den biomasse, vi brænder af, også bliver genplantet og bliver genskabt. Der vil vi også have en mulighed for at skabe en masse jobs til en del af de mennesker, som er ufaglærte og som er blevet arbejdsløse igennem den seneste periode med corona. I Novo Nordisk Fonden vil vi gerne bidrage til at støtte bæredygtig forskning inden for planteavl og inden for fødevareproduktion. Og vi har også senest diskuteret herovre på Tuborg Havnevej planer om at støtte forskning og udvikling inden for carbon capture og storage, som også er beskrevet i Accel Futures og PwC's rapport, som værende en helt fundamental teknologi, vi er nødt til at udvikle, og vi er nødt til at gøre mere effektiv. Og så tror jeg, når vi snakker om forskning og udvikling, skal vi være opmærksomme på, at der er også noget, der hedder teknologiudvikling og modning og opskalering. Jeg tror, det er der, den største indsats skal lægges, ikke nødvendigvis i grundforskning, men noget mere anvendelsesorienteret forskning, og det vil vi godt bidrage med. Og jeg mener, at en 60% målsætning og realisere den, vil kunne gøre alle danskere stolte og gøre os til et førende land, hvis vi så bare husker, at vi skal ikke yderligere fremme afbrændingen af træ. Tak. Du er en modig mand. Føler du dig nogle gange lidt alene? Jeg har ikke nogen chef længere, så... Nej, det kan man godt høre. Men altså, du har jo også været i erhvervslivet i mange år. Du ved vel også, at det der med at sidde med ved bordet og være med til at forme noget, er lidt bedre end at stå udenfor og råbe og være sur. Så kan du ikke godt forstå, at man ligesom fra dansk erhvervslivs side har sagt, okay, vi prøver at spille med på det her? Jo, men det undrer mig bare, at man fuldstændig uden refleksion bakkede op om det. Jeg hørte ikke, der var ikke en lyd. Ingen kritik. Og nu sidder vi her jo. I Sachsen, vil du. I Sachsen, ikke? Mm-hmm. Og så det undrer mig bare, fordi jeg synes jo, altså mine kollegaer i erhvervslivet er jo dygtige mennesker, som godt kan regne, og godt kan have visioner om fremtiden. At man sådan bare hoppet lige fuldstændig i med begge ben, det undrer mig. Hvis du stadig havde været chef i Novo Nordisk, havde du gjort det samme som de andre? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke, altså Novo Nordisk er ikke organiseret i arbejdsgiverforening. Vi har altid haft en princip om, at vi gør, hvad vi selv synes er rigtigt. Jeg har noteret mig, at min efterfølger er formand for et af de klimapartnerskaber, nemlig på life science-sektoren, og de kan let blive klimaneutrale. Fordi det er en industri, der har høje margener, og det er en industri, der er under vækst og succesfuld internationalt. Så det kan de let gøre. Det er langt sværere for de små og mellemstore produktionsvirksomheder, som ikke lige så let som de store virksomheder kan lave omstillingen. Så jeg tror, jeg vil forholde mig kritisk. Ja, men det skal du have lov til. Det skal du også have lov til i den paneldebat, der starter nu. Så må vi jo se, om der kan opnås enighed der. Bliver du stående, så vil jeg godt invitere tre mere heroppe på scenen. Tommy Ahlers, klimaordfører for Venstre. Giv ham en stor hånd. Kim Fausing, topchef i Danfoss. Kom du herop. Du skal også have et bifald. Tak for det. Og der er genvalg til dig, Joachim Sperling. Tag du den sidste plads deroppe. Og så skal jeg lige sige... Før der er nogen, der siger, hey, hallo, hvor er kvinderne henne, og det her er 2020, og hvad foregår der? Der er faktisk to kvinder, som skulle have været med, som er meldt afbud. Så det er ikke fordi, at vi kun vil tale med jakkesæt her i dag, men tak til jer, fordi I er og ikke har meldt afbud. Det sætter vi stor pris på. Tommy Ahlers, ja. Skal vi ændre klimaloven? Det der med 70%, det er simpelthen en fejl. Overhovedet ikke. Nå. Det er det ikke.
Hvorfor ikke? Og der er jo tre grunde til, at, og det er jo en af de tre grunde, som du også nævnte, Lars, til, at vi tilsluttede det. Og jeg synes ikke, det var overbevisende, hvordan du skød det ned på nogen måde. Det er nu det at sige. Det første er, at vi skal gøre det. Altså, fordi vi har stort snakket om, hvad det koster. Vi har stort snakket om, hvad det koster at gøre noget. Men der er ikke nogen, der har vist en slide, hvad det koster ikke at gøre noget. Det er jo den store diskussion. Hvis vi ikke får det her, og det er jo både 70% mål i 2030, vi snakker om, men endnu vigtigere mål, det er jo klimaneutralitet i 2050. At vi simpelthen får et samfund, der ikke udleder med det, vi laver. Og det er vi simpelthen nødt til. Det er den første grund til, fordi ellers så bliver det simpelthen for dyrt, og så giver vi ikke lige så meget frihed videre til de næste, end det vi har haft. Så det er simpelthen nødt til, at vi kan se det allerede nu. Dem, der siger, jamen det er klimaforandring, hvad sker der? Jamen kig på, altså det var ikke nogen, hvis du for 10 år siden har sagt, hvor langt en skovbrændende ville komme i Los Angeles. Så har folk sagt, de vil aldrig komme så tæt på byen. Det er de nu. Så det sker nu her, så vi er nødt til at agere. Så det er den vigtigste, og det, jeg ved ikke, om det var det, du refererede til, Lars, som den moralske grund. Det næste, det er, at vi vil, det var det, Eva sagde flere gange. Altså befolkningen har jo stemt. Kunderne stemmer hver dag i butikker. Jeres ansatte kommer til at vælge, hvor de gerne vil arbejde, efter om man leverer på det her. Og det sidste er, at vi kan godt. Fordi vi kan bygge nogle erhvervseventyr på toppen af det her. Både med de teknologier, vi allerede har i dag, men også de nye teknologier, vi får i spil. Og de nye teknologier, dem får vi kun i spil, hvis vi tvinger os selv til at gå endnu længere, end det vi kan se i planen til. For vi kan godt se planen frem til helt enig, til 60-65. Jeg har investeret mange gange i virksomheder, hvor der ikke kunne se hele deres plan frem til at nå til den markedsværdi på 1 milliard kroner, som de opnåede. Men jeg troede på teamet, jeg troede på området, de var interesseret i, og jeg troede, der var noget, de godt kunne komme i nærheden af ved at sætte det høje mål. Det tror jeg også, Danfoss har gjort, tror jeg også, Novo Nordisk har gjort. Fighting diabetes, hele verden. Det er også et meget, meget ambitiøst mål. Det kan godt være, at man ikke når hele vejen derhen, men ved at sætte målet, så får man altid at tænke endnu hårdere omkring det. Og det er det, vi lykkes med 70%. Vi har ikke fået erhvervslivet til at byde ind med deres, fordi planerne er der jo nu. Ikke de politiske planer, der mangler vi godt nok meget. Men hvis du kigger på de. Der er faktisk 14 klimapartnerskaber, for jeg lavede nummer 14, som var iværksætterne, men det er en anden historie. Men hvis du kigger på de 14 klimapartnerskaber, så kommer de jo med løsninger til, at det godt kan lade sig gøre. Landbruget kommer med en plan om 62% på kendte teknologier, og 10% yderligere, så 72%, hvis vi også får innovationen med ganget en sandsynlighed på. Så det er godt lade sig gøre, men det er helt rigtigt, som det også blev sagt af flere i det forrige panel, vi skal i gang nu. Og da den politiske vilje bliver ikke vist fra regeringens side nu, når de fremlægger finanslov, der ikke har nok finansiering med til det her, og har mere velfærd og ny velfærd, i stedet for bare at holde fast i det høje niveau, vi allerede har, og kun vil bruge rådrum på at investere i det. Men altså, jeg synes, diskussionen er helt på sin plads, men jeg synes også, der er en pointe, som Lars siger. Hvis vi begynder at sige, ja, det kan vi godt overveje. Vi ved det ikke helt her, et år efter vi har lavet en klimalov med, hvad er det, 161-162 mandater bag, så begynder folk at sige, altså behøves vi ikke helt. Og så begynder folk ikke at tage det seriøst. Så det vil også være en virksomhed. Så derfor, vi står fuldstændig fast. Målet er 70% i 2030, men vi skal op i gear, vi skal i gang nu. Hvad med dig, Kim? Føler du dig ramt af den her kritik om, at dansk erhvervsliv ligesom hoppede lidt for meget på en limpind der? Nej, det gør jeg egentlig ikke. Jeg synes, det var et godt forsøg, men nej, det gør vi ikke. Vi står helt bag ved de 70%. Og jeg synes jo, det er næsten forfriskende med de 70%, fordi man, hvordan har vi udviklet Danfoss, eller hvordan har vi udviklet mange af de mellemstore virksomheder i Danmark? Det er jo også nogen, der har tur at gøre noget, og tur at sætte et mål, man har gået efter, uden nødvendigvis at have alle sikkerhedsnet og alle spørgsmål der et. Så vi synes, det er det rigtige at gå efter. Vi kan se, det er en stor mulighed. Det er en stor mulighed for Danmark i det hele taget. Det er en sektor, hvor der er allerede rigtig mange arbejdspladser. Altså når man nu taler, ja, så kan man snakke om den tyske bilindustri. Der er rigtig mange virksomheder i Jylland, der hænger sammen med den. Altså jeg kan sige, at i Danfoss, vi har i dag en pipeline til elektrificering på 7-8 milliarder fra 2021 til 2025 allerede. Det er arbejdspladser, vi snakker om. Så det er en grøn omstilling, og det er det at gøre det rigtige. Det er det med at også sætte gang i økonomien igen i øvrigt, som er nødvendigt, og så gøre de rigtige ting. Så vi synes det er et godt mål, men vi er jo heller ikke naive. Altså, vi ved, der er masser af udfordringer i sådan nogle mål, og så kan vi se, der er nogle områder, hvor der er lavt hængende frugter. Og en af vores pointer er lidt, problemet er altid, når man taler om det hele i gennemsnit. Fordi man kan sige, vi forstår godt, at Aalborg Portland for eksempel har en helt speciel situation.
Og det sidste, vi skal gøre i verden, det er selvfølgelig at skade Aalborg Portland eller bede dem flytte deres arbejdspladser til udlandet eller et eller andet. Nu har de selv lavet en aftale. Synes jeg, det er et glimrende eksempel. I Danfoss for eksempel, vi tror, vi kan blive langt hurtigere CO2-neutrale, faktisk før 2030. Så der er områder, der er svære, der er områder, der er nemmere, og vi skal ikke kigge på det som et gennemsnit. Vi skal få det gjort rigtigt, og det er selvfølgelig tricket i det. Nu har vi summa summarum, så har vi brug for at komme i gang, for jeg tror, de fleste er ved at være, og i al respekt, træt af at gå til konferencer og høre om, at det er vigtigt. Jeg tror, de fleste nu, de vil gerne se action. Og så den sidste er, lad os også lade være med at være alt for bange for at skulle udvikle noget ny teknologi. Det er altså det, vi er gode til. Og nu Lars nævner brint. Altså prøv bare at se, hvilke sektorer leder vi i dag i industrisiden i Europa? Så kan man begynde at blive lidt bekymret. Der er nogle få. Hvorfor ikke gøre brint til et af de områder? Tyskerne investerer allerede alt, hvad remmer og tøj kan holde. Hvorfor gør vi ikke brint så til et af de områder, vi virkelig kan lede? Det skal vi ikke være så bange for. Det kan vi godt. Så vores pointe er, lad os nu komme i gang, men lad os lade være med at gå ud og skade de virksomheder, vi har brug for. Nu er jeg nødt til at høre dig, Joachim. Bliver det 3-1 her på scenen, eller bliver det 2-2? Altså, du var jo også i din analyse inde på det her med 70%. Det bliver utroligt dyrt. Altså, er du enig med Lars i hans kritik? Altså, det er svært at sige, at jeg er uenig med Lars i meget af det, han har sagt omkring biomasse og også nogle af de andre. Men som tænketank, så har vi jo ikke sådan en politisk holdning om det ene eller det andet. Vi kan bare sige... Jeg spurgte ikke tænketanken, jeg spurgte Joachim. Men så Joachim, han er sgu sådan lidt uklar på den her. Men det, jeg gerne vil sige, det er, at der er også noget, der hedder fysikkens love. Og jeg vil gerne kvittere Tommy og partierne i Folketinget for at have leveret en energiaftale, hvor der bliver produceret væsentligt mere grøn strøm. Og også mulighed for brint. Men det er altså kun sådan, at vi måske løser en del af problemet. Vi mangler stadigvæk måske dobbelt så meget grøn strøm. Og det vil Lars være glad for, at jeg siger. Men grunden til, at jeg siger det, det er jo på grund af fysik. Altså hvis vi skal fortrænge fossile brændsler i Danmark, og gøre det med hjælp af vores egen energi, vi vil gerne være selvforsynende med energi, som vi jo har været længe, så skal vi producere mere for at fortrænge denne her kul og alle de andre fossile brændsler. Kul er jo på vej ud, men der er en masse andet fossil, vi stadig skal bruge. Og det har jeg bare ikke set den politiske vilje til, og man er også bange for det, fordi man er bange for at få negative elpriser i meget stor stil, hvis ikke vi kan bruge elen. Og vi skal gøre de her ting så hurtigt, at det nok bliver også for hurtigt. Det kan jeg godt være bekymret for. Det er også der, hvor vi havde den der kurve med. Og jeg vil også gerne spørge Tommy, om du mener, at vi lander på en CO2-pris på 400 kroner per ton. Du kan jo godt være ærlig her. Der er jo næsten ingen, der hører efter. Fordi hvis det er tilfældet, så må du også erkende, at så når vi kun til 60%, og så skal vi jo bruge subsidier til resten eller regulering. Og hvordan har I tænkt jer at gøre det? Tror I selv på, at de teknologier, der skal levere de sidste 10%, er modne i 2030 til det i den skala her? Fordi jeg tror ikke på det, og jeg tror heller ikke, du tror på det, Kim, selvom du står og siger det nu. Fordi det er helt urealistisk. Der er mange, der skal have et ord her. Først dig, Tommy. Ja, i forhold til afgift, hvor er det dog godt at se, at I også byder ind i den, og tak til, for jeres arbejde. Og så ude og udfordre det, er jo det, vi ville med den der principbeslutning. Fordi hvis vi vidste, hvordan vi skulle gøre det, så har vi bare sagt, så er vi enige om at gøre det, og så sige, at det skal være 400 kroner, det skal være 900 kroner, og sådan at skal den virke. Nu har vi bedt regeringen at komme med det, og der står også i den principbeslutning, vi indgik der i juni, der står det, at de skal inddrage organisationerne. Jeg håber, de ringer til jer, jeg håber, de ringer til Kraka, jeg håber, de ringer til Klimarådet. Det er ikke sikker på, at de gør. Fordi det er embedsmænd ikke altid så gode til i ministerierne at række ud. Men det håber jeg, de gør. Ellers byder jeg til. Skriv bare til skatteministeren, jeg har hans nummer, så kan du lige få det bagefter. Og sig, at du gerne vil med på at beregne den. Men det, som er lidt fejlslutningen i den diskussion, det er jo, at det bliver sådan lidt enten eller. At enten tror du, at en CO2-afgift kan fikse det hele, og så skal prispunktet være så højt, så vi også får de sidste med. Eller også, så tror du overhovedet ikke på det. Og det, der hvor vi står på den, det er, vi tror, det er et virkemiddel, vi tror, det er meget, meget kraftfuldt virkemiddel. Og grunden til, at vi gerne vil have det i spil, det er fordi, jeg kan simpelthen ikke forestille mig, at jeg skal sidde og lave politik på den måde, som vi har lavet politik på her før sommerferien. Hvor vi skal sidde og beslutte en lille pulje derover, teknologivalg herover, sådan ting. Det er markedet meget bedre til, det er meget klogere til, og der har vi også brug for et prissignal. Så det er noget af det, men vi kommer også til at lave subsidier. Vi har lavet en pulje på mange milliarder til carbon capture, så det kommer vi også til at gøre, for kun at gøre det via markedet, der bliver det meget dyrt, for der er nødt til at gå på det øverste prispunkt. Men bare for at være helt konkret, med en pris på omkring, afhængig af hvilket projekt du spørger, på 500-700 kroner,
per ton CO2. Der er der jo mange af dem, der faktisk kan lave en positiv business case på nogle af de nye teknologier. Altså skalere dem op, power to x, lave grøn ammoniak. De siger, at hvis de fik for per ton, de tog ud, altså ikke en bøde, men at nogen ville købe, så markedet har brug for et prissignal. Det er der rigtig mange. Det samme med SkyClean, som er biokul i landbruget, som også har et millionpotentiale. Der siger man også, med en pris på omkring måske 500 kroner, måske 700 kroner, der ville de faktisk også kunne lave en business case, hvis de fik lov til at få penge, hvis nogen i markedet ville betale for det CO2, vi tog ud. Så vi skal have det der marked i spil, og det kan vi få via en CO2-afgift, men vi drømmer ikke om, det kan nemt ske, at vi kommer ud, når vi er færdige med det der, siger, det kan ikke lade sig gøre for landbruget. For landbruget er ikke fossile brændsler. Landbruget er biologiske processer. En ko, den bøvser metan ud, fordi den har en bakterie eller en parasit, der hedder Achaea, og den har vi ikke fundet ud af at tage ud endnu. Det kan vi måske godt gøre. Det arbejder vi på. Det gør vi nemlig. Vi arbejder på at tage den bakterie ud, så er vi ikke den der 3 millioner ton challenge på køerne længere, hvis vi tog den ud. Så hvis I lige gider skynde jer lidt med der forskning. Ja. Så, ja, og det er fint, og det glæder vi os til. Og det skal vi nok bringe i nyheder den dag, det lykkes. Men nu fik du jo lidt klø her, Lars. Ja, men det havde jeg også ventet. Men det er jo imponerende at høre Venstres klimaordførers er så entusiastisk omkring det her. Hvis jeg har forstået det rigtigt, så er statsministeren rød, før hun er grøn. Yes. Og hun er meget melonagtig, hvor det er godt uden på. Hun er meget interesseret i at opfylde de velfærdsløfter, hun har stillet den danske befolkning i udsigt. Hvis jeg har forstået det rigtigt, så synes Venstre, at vi skal bruge det økonomiske råderum. Hvordan får vi det til at hænge sammen? Ved at stemme på Venstre næste gang. Men Lars, det er jo helt rigtigt. Det kan jeg godt se, men det er ikke det samme som at sige, så skal vi gå ned fra målet på det. Men det er udfordringen lige nu. Det er den udfordring, vi står med i det politiske. Og der var det også helt rigtigt, at de næste 8-9 måneder er meget vigtige i forhold til, at vi viser befolkningen, at vi har den politiske vilje til at prioritere det. For ellers kan det godt være, at vi står i en diskussion, der siger, ja, det kan godt være, at det bliver svært, det der. Altså, jeg skal ikke foruddiskutere, at jeg lige står og sagt, at jeg kommer ikke til at ændre mig for det, men hvis der ikke er vilje til at investere i det, og sådan ting, også tage nogen, altså landbrug er 15 millioner ton, transport er 12 millioner ton, så det er landbrug, transport, vi er nødt til at få fat i, så, og det er ikke helt det økonomiske råderum, vi vil også bruge noget på velfærd. Men det at have en alt for ambitiøs målsætning, i min optik, fører til, at man skaber nogle forventninger i befolkningen om, at der sker noget, ja, og at man kan gøre det. Fordi det står politikerne og siger, at de kan gøre. Og når I så ikke gør det, og ikke kommer til det, fordi man ikke vil betale prisen, eller ikke teknologisk kan lade sig gøre, så skaber man en politikerlede. Fuldstændig. Understøtter man bare den utilfredshed, der er i befolkningen med, at politikerne lover guld og grønne skove. Og det synes jeg er uheldigt, og specielt en generationskløft her. Man har virkelig sat de unge mennesker i udsigt, at vi ændrer klimaet, at vi bliver totalt grønne. Og når vi ikke bliver det, så garanterer jeg for, at der kommer demonstrationer, og der kommer unge mennesker, som barrikaderer sig rundt omkring og forsøger at distorte vores samfund. Og det er I med til at skabe ved ikke at sætte nogle realistiske målsætninger, som kan opnås. Det er regeringen med, altså jeg er en til en enig. Jeg deler fuldstændig en analyse, jeg deler fuldstændig en bekymring. Men hvorfor går I så ikke ud og prøver at tale tingene ned på et realistisk niveau? Altså 60% er jo stadigvæk en udfordring. Nej, fordi vi tror på, hvad det kan lade sig gøre, som er redegør for, at vi mener, at vi skal gøre det. Vi tror også, at vi kan skabe økonomisk vækst ud fra det. Det er derfor, vi går med i det. Så kommer en regering til os med et flertal i Folketinget, der siger, vi bliver enige om 70%, er I med i det? Så går vi det ud fra, når de siger til det, så er det også parat til at prioritere det, når de sidder i regeringen. Og det er jo der, skuffelsen viser sig nu, det er det ikke. Så derfor deler jeg fuldstændig en bekymring, men jeg er bare ikke parat til at kalde den endnu og sige, at vi ikke kommer derhen. De har tre støttepartier, som ikke kan tåle, at de leverer på den her dagsorden. Så derfor er de nødt til at flytte sig på det. Kim, nu taler Lars, som om han allerede nu står i 2030, kigger på situationen og siger, der kan I se, det gik jo ikke. Men den køber du vel ikke? Nej, når vi står i 2030, så gik det vel, hvis man spørger dig. Jeg tror, hvis vi bliver ved med bare og ligesom sige nu, vi kan selvfølgelig blive ved med at snakke om, hvad er det rigtige mål. Og det kan vi bruge 3-4 år mere på, for den sags skyld. Der er jo kilder nok til det. Og man kan jo altid finde områder, hvor du siger, jamen på grund af det, er det så ikke i virkeligheden virkelig umuligt. Og så bliver vi ligesom ved med at køre rundt i den samme rundkreds i virkeligheden. Og jeg tror bare, at vi har allerede nok til at køre stærkt i gang. Og så er der områder, som det også er flade,
Hvis målet er, at vi skal have de sidste 10%, så er vi nødt til at investere efter det. Det er ikke noget, der bare kommer på 10 år. Det er noget, hvor vi er nødt til at steppe ud af den cirkel, vi står i. Og der er min pointe bare. Jeg tror, det er en vanvittig god idé at gøre det. Fordi hvis vi som Danmark vil have en plads, så er vi nødt til at være innovative. Vi er nødt til at kan vise vejen. Det gør vi. Og jeg køber overhovedet ikke, at vi ikke er fremtaget træden i Danmark inden for klimaområdet. Du ser de virksomheder, der vokser op i Danmark. Kig på Vestas, kig på Velux, Grundfos. Super stærk virksomhed, som har deres fundament her. Så det, jeg tror bare, det er, at vi skal ikke være bange for, at vi skal lave sådan nogle investeringer, fordi det er med til at putte os på landkortet. Vi har 200-250 delegationer, der kommer til Danfoss hver år for at se klimateknologi. Hvorfor kommer de til os? Det er, fordi der er en dansk historie omkring det her. Og der er vi bare et udstillingsvindue. Så der er altså også en kommerciel forretningsside i det her, som jeg synes, man heller ikke må glemme. Og der tror jeg, et ambitiøst mål, det hjælper os. Selvfølgelig, Joachim. Vi er også realister. Det er jo ikke sådan, vi ikke kan se de udfordringer, der er i det her. Men hvis vi skulle lave den her assessment i Danmark, så skulle vi jo sjældent lave ny teknologi. Men, fordi der er alt det risk i det. Men kan du ikke være enig i, at en for kort tidsperiode til at opnå noget, kan fremtvinge et teknologivalg, som måske ikke er det mest hensigtsmæssige? Jo, det er jo risken. Ja. Men Lars, hvad så? Skal vi så vente? Nej, men jeg synes bare, at jeg tror på, at vi kan udvikle den teknologi på længere sigt, som kan opfange CO2 fra de punktkilder, vi har. Jeg tror på, at man kan omdanne strøm til flydende biobrændstof, som ikke forurener. Det tror jeg på, men vi kan bare ikke gøre det med den kendte teknologi i dag. Den skal der forskes, og den skal udvikles, den skal opskaleres. Og det tror jeg ikke på kommer til at ske frem til 2030. Men man kan sige, hvis vi nu sætter, og det er måske for pragmatisk, ikke? Men hvis man sætter et mål, som er inspirerende at gå efter, ikke? Det er jo i virkeligheden det, vi har gjort, synes jeg. Så kan man sige, hvis vi til syvende og sidst, så når 66%, i stedet for at nå 58%, så synes vi, at det er en kæmpe sejr. Hmm. Og så må vi jo forske på alle de områder, der nu er, og det er vi de største fan af. Det eneste med forskning, vi nok også er en fan af, det er at prøve at målrette det. Virkelig, så vi får mange flere ressourcer inden for nogle af de områder her, vi snakker om. Så jeg tror slet ikke, vi er så uenige i virkeligheden. Jeg tror bare, vi kommer fra to sider på det her. Så lad os prøve at få et spørgsmål ind ude fra nogle af dem, der ser med på streaming. Det er fra Sune, som spørger, Danmarks samlede udledning udgør på verdensplan, altså omkring den her ene promille. Hvorfor ikke forsøge på at påvirke Kina, der står for 40% i stedet? Altså, er det bedre at bruge pengene, måske Tommy Ahlers, på det, end på at fjerne de sidste par procentpoint herhjemme? Vi fik ind i klimaloven, at der skal være en global strategi, på grund af netop det der, den faktor. Men det her tror jeg, det er en kæmpe, kæmpe stor både og. Vi må aldrig blive sådan noget med, enten har du klimaafgifter, eller også investerer du i havvind. Enten har du rene, eller også et andet. Det her det er både og. Vi kommer til at gøre både det, vi gør i Danmark, men også lægge pres på internationalt. Derfor mener vi jo også, at regeringen burde, og det kan godt være, at det burde gå ned i EU og kæmpe for et endnu højere krav der, fordi det gavner klimaet og dansk konkurrenceevne, hvis vi også sørger for, at de andre lande har højere mål. Så spørgeren er helt ret. Klimaet får meget med ud af, at vi gør noget i Kina, men det er mere realistisk, at vi gør noget i Kina, at vi eksporterer vind ned til den, fordi vind pludselig kan konkurrere med kul. Det er mere realistisk, nu spurgte til atomkraft, det er mere realistisk, at det danske startup, der hedder Seaborg, der vil prøve at lave en thoriumbaseret atomkraft, de tager ind til Indonesien og prøver at erstatte noget kul derude. Alle de der ting er realistisk, i stedet for, at vi kommer politisk og pålægger den kinesiske stat, at nu skal de have det. Det tror jeg, det har lang vej. Men vi kan gøre det via vores teknologier. Du har bemærkning, Jørgen. Ja, det er jo bare, at jeg tror, man skal huske, at Paris-aftalen, som jo taler om det her med klimaneutralitet i 2050, den tilsiger jo, at man skal se på de enkelte lande
fordi det er jo kun den måde, man kan holde styr på regnskabet. Hvis man begynder at blande det hele sammen med eksport og alt muligt andet, så mister man fuldstændig overblikket. Så man er nødt til at se på hver enkelt land, og derfor er vores 70% målsætning jo fantastisk, fordi så viser vi jo vejen. Og jeg synes jo også, at det positive ved den fortælling er, at det vil jo foster innovation. Det bliver det jo nødt til, hvis man skal nå det. Så skal vi jo innovere, og det er det, vi lever af. Så på den måde er det jo en god historie. Men problemet er, at vi jo nu kan se, at erhvervslivet alene kan jo ikke nå det. Altså hvis vi kun sagde det til erhvervslivet, vi skulle bare gøre det der og investere, som vi altid gør, så vil vi nå 55%, eller sådan noget i den stil. Det er fakta. Og så skal det... De sidste procenter jo leverer sig politikerne i form af enten altså afgifter, tilskud eller regulering. Og det vi kan se nu, det er, at det går fremad, men det går måske kun i det halve eller det kvarte tempo af, hvad det skal. Og det synes jeg jo er et problem, fordi at der går jo 8 år før, at hvis du vedtager CO2-afgifter, at de rent faktisk virker. Når du skal beslutte dig for energi, nye energiinvesteringer, der går også 8 år. Så det er den nuværende regering, der skal komme med de udspil. Derfor er det også meget ærgerligt, at der ikke er nogen af dem, der kom. At hverken Anne eller Dan havde tid til at komme. Det synes jeg er ærgerligt. Men lad det nu ligge. Nu er Tommy her til at forsvare det. Og Tommy, du ved jo også godt, at i 2030 er det landbrug og transport, som vi ikke har gjort noget ved. Og det ved du allerede nu, fordi I går heller ikke ind for 1,5 million elbiler. Det ved I godt er for dyrt. Og I vil heller ikke pille ved landbruget, det er jeg overbevist om. Og så er det jo rent matematik, og du ved godt det med landbruget, det kan ikke reduceres nok. Det har de selv sagt, så kan du heller ikke gøre det. Jamen, så hvad er det så, du vil gøre for at nå de 70%? Det forstår jeg ikke. Hvorfor siger du, at jeg ikke vil regulere landbruget? Det tror jeg bare ikke på venstre. Jamen, det tror jeg ikke på, I vil. Jamen, prøv lige at høre, landbruget. Du skal afskaffe landbruget har dig selv. Du skal afskaffe køerne. Nej, vi skal bare fjerne Arkea. Vi skal have Novo Nordisk til at fjerne den der... Det når du ikke. Ikke bakterier, det er de selv sagt. Bedre til det. De har selv sagt, at de ikke kan nå det. Så nej, det er jo ikke rigtigt. Det passer ikke. De siger, at de kan nå... Altså, klimapartnerskab for landbrug. Hvis vi havde Jais Valøre her, så ville han sige, vi har lagt frem 62% med kendte teknologier, og vi tror også, vi kan nå op på 72%. Det er ude på ja, det ved jeg godt, men landbrug og fødevare er jo også med på det her. De er også med på klimaneutralitet i 2050. Ja, i 2050, men ikke i 2030 med 70%. Det siger de, det kan ikke lade sig gøre. Så læs rapporten, de siger, det godt. Jamen, kan lade sig gøre. Nå, det er også lige meget. Hvor vil vi gerne sætte ind? Vi har jo drevet landbrug så langt, så vi har nogle jord, de dyrker nogle jord, de aldrig skulle have dyrket. De har indtaget de der marginale jord, du henviste til. Det kan vi godt få, hvis vi går helt op der, hvor Klimarådet siger, at vi skal ikke gå op. Så er der 4 millioner ton CO2, vi kan tage ud. Det koster 14 milliarder. Ja, det koster 14 milliarder. Det vil du ikke betale. Men det koster godt nok også meget ikke at gøre det. Altså, så ja, vi kommer til at prioritere det, og vi skal bare parat til at prioritere det finansielt. Og det kommer vi også til at sige. Okay. Men så, ja. Lars, kan det ikke formidle dig i din kritik af de 70%, at nogen skal måske levere 30-40%, og nogen skal levere 110%, at det bare er et gennemsnit? Jo, selvfølgelig. Altså, jeg har jo bemærket, at statsministeren ønsker at blive genvalgt, og derfor har hun sikret, at Aalborg-Portland ikke bliver lukket ved at lave en særaftale med Aalborg-Portland. Så er den jo hjemme. Så er den kreds hjemme. og derfor så, når Aalborg-Portland kun skal levere 30%, så skal Kim og kollegaer levere mere end det for og få 70% målsætningen hjem. Så, men er det ikke fornuftigt nok? Jo, men jeg mener bare ikke, at det nødvendigvis øger sandsynligheden for, at det er en realistisk målsætning, og det er bare det, jeg sådan forsigtigt prøver at påpege. Vi har lige set Eldrup-kommissionens rapport, der viser, at man kan fjerne ved en forholdsvis stor indgreb i privatsfæren, omlægning af transport, kan man måske fjerne en million tons, og det koster staten 10 milliarder om året. Så det er heller ikke så simpelt. Det er heller ikke lige på den flade. Vi skal have biobrændstof i lastbilerne, for ellers de kan ikke køre på el. Den udvikling af det biobrændstof er jo i hvert fald i dag 5 gange så dyr som det nuværende brændstof. Hvordan skal man få lastbilerne til at køre på noget, når de er i konkurrence med transportører, der kommer fra hele Europa, på biobrændstof? Altså, jeg siger bare, alle de konkrete eksempler, vi kommer i nærheden af nu, peger i retning af, at det er for ambitiøst. Og der mener jeg bare, at når politikerne bliver ved med at sige, at det er fantastisk, og vi skal være verdensførende inden for den grønne omstilling, så skaber man nogle forventninger, som man ikke kan indfri. Og det skaber en utilfredshed i befolkningen.
Godt. Så det er bare det, der er mit ærne. Ja, og nu er der spørgsmål fra salen. Et her. Hvis du siger det, så skal jeg gentage det, så streamingfolket kan høre med. Så spørgsmålet til jer, der sidder derude, er Kina en stor udleder, men samtidig også et land, der investerer milliarder og milliarder og milliarder i at finde nye grønne teknologier inden for brint og carbon capture, som jeg hører dig. Skal vi gå sammen med kineserne om at udvikle de her teknologier, eller er det en konkurrence? Kim, hvordan ser du på det? Ja, det er et svært spørgsmål, fordi det med at lave decideret samarbejde med kineser, det er nok svært. Den måde, det fungerer bedst på i min optik, det er, at du er tæt på Kina og en accepteret og respekteret virksomhed i Kina, der bidrager sådan med decideret at lave, jeg vil sige, teknologisamarbejde, det er bare teknisk set super svært. Det kan lade sig gøre, og vi gør det nogle steder, hvor vi ligesom kan finde en win-win i det. Jeg tror, den helt store mulighed, det er, at vi tænker en lille smule europæisk lige nu, med nogle af de udfordringer, vi har her, som typisk brint eller andre ting, og så virkelig trykker på pedalen for at få, fordi teknologierne er der egentlig. Der er noget omkring, hvad det koster, at vi skal have bragt kost ned. Det er jo ikke sådan, at vi skal ud og finde komplette nye teknologier her. Sådan nogle ting kunne du virkelig få leverage på i Europa. Og jeg tror, det er vigtigere lige nu, og så bringe det til Kina. Fordi vi vil jo gerne arbejde sammen med dig, når du har teknologi. Men netop kosten kommer ned ved skalering, og Kina kan levere skalering. Ja. Og vi er enige om, at det her det bliver svært, så vi bliver nødt til at træffe nogle svære valg. Ja, min pointe er kun, jeg tror sagtens, vi kan gøre, og vi kan sagtens bringe de teknologier til Kina. Jeg tror ikke nødvendigvis, vi behøver at udvikle teknologier med kineser. Men også åbne for at tage nogle kinesiske teknologier til Europa på blandt andet brint og metanol. Er vi åbne for at bruge, bare for så alle kan være med, Kinas teknologier på for eksempel brint? Er det... Eller skal vi opfinde vores eget? Bare ikke deres lytteudstyr, så er vi glade. Nå, men, fordi det er jo det, du også lidt spørger til. Fordi det er jo en diskussion, om vi er så bange for kineser, at vi ikke engang kan samarbejde med dem. På forskningsområdet mener ikke, vi skal gå derhen, at vi ikke siger, at vi ikke kan samarbejde med dem på forskningsområdet. Fordi langt hen, jeg forstår godt virksomheder og noget på infrastruktur, der får vi en sensitiv diskussion, jeg tror, vi skal have nu, men hvor vi retligt skal være bange for kineserne. Det skal vi. Og som virksomhed i forhold til, hvem er det, du konkurrerer med, og konkurrerer på de samme vilkår i forhold til, hvem der vinder i det samarbejde. Ikke? Så derfor, men prøv lige at høre, Indien, det er jo et godt eksempel på et land, hvor der er så mange muligheder, hvor meget hellere arbejde med Indien på mange af de her ting, hvor danske virksomheder også er ude og gøre en masse ting nu her. Så der er masser af muligheder derude, så super godt spørgsmål. Nu er vi i gang med spørgsmål. Flere spørgsmål? Der er et derovre. Ja, undskyld. Der. Vi har taget lavet en del arbejde med den grønne fremtidsfond, som er de her 25 milliarder, der er sat af til at investere i grøn omstilling. Jeg synes, at Lars' pointe er rigtig god i forhold til at nå et realistisk mål. Vi ved alle sammen, 25 milliarder kroner, det rækker ikke specielt langt. Det bliver ikke deployet særligt hurtigt. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre fra panelisterne, hvordan ser I innovative forretningsmodeller til at finansiere grøn omstilling med for eksempel energirenovering, investeringer i varmepumper, investeringer i alternative flåder i for eksempel det offentlige. Det er noget af det, der kan være med til at drive grøn deployment af grønne løsninger. Så hvordan ser vi innovative forretningsmodeller brugt til at drive den grønne omstilling? Korrekt forstået? Korrekt forstået, tak. Godt. Joachim? Jamen, det er jeg jo meget enig i, og det er jo nogle af de ting, som den her grønne afgiftsreform skal medføre, at man får en CO2-pris, der gør, at man som virksomhed siger, jamen, vi bliver nødt til at investere i det her, for at vi overhovedet kan være her. Jeg tror ikke, det kommer af sig selv. Der vil være mange idealister derude, der vil komme med noget, men hvis du skal
skabe nogle reelle forandringer i de store professionelle firmaer og leasingfirmaer og alt muligt andet, og store løsninger inden for, hvordan du får skiftet oliefyr ud med varmepumper og sådan noget, så skal hele markedet professionaliseres, så man skal kunne se tilbagebetalingstider, der er nede omkring 2 år osv. Og hvis man kan det, så kan man få en masse gennemført, en masse gode ting, og det kommer også til at ske. Regeringen har jo allerede besluttet en masse gode ting på det område, og Torbens udvalg har jo leveret en masse løsninger. Der er stadigvæk problemet med SMV'erne, hvor vi ikke rigtig ved, hvordan vi skal få fat i dem og få den der innovation ud osv., men man kan sagtens komme et langt stykke af vejen med en CO2-pris, der ligger omkring de der 400. Jeg tror ikke på Tommy 700, men det kan jo være, at det vi foreslår i Folketinget, det vil jeg se frem til. Nej, jeg sagde ikke, jeg synes, det skulle være 700. Nå, du ikke. Ja, skal jeg svare? Gerne. Helt enig. Vi, altså, 2 kommentarer. Vi støtter alt, hvad vi kan op om, at vi skal prøve at få nogle nye forretningsmodeller i spil i forhold til at finansiere det, som måske det, altså, som man betaler efterhånden, som man sparer energi. Den slags modeller. Det har vi også med i energiaftalen, som vi lavede der i juni. Alt vi gør for at støtte de nye modeller, også på transportområdet. Altså, vi fremskriver stadigvæk, som om vi alle sammen skal eje en bil. Men vi har fantastiske danske virksomheder, GoMore, der også meget gerne vil det der. Kan vi gøre mere politisk for at skabe nogle bedre rammer omkring, at man deler de goder, vi har, så vi ikke skal producere så mange? Det sparer også masser af CO2, fordi det koster noget at producere en bil. Så alle de der ting, det er vi helt for. I forhold til de 25 milliarder, du nævner, der er lige nødt til at sige, det bakker vi fuldt op om. Og lave den fond. Derfor stemte vi også for det. Det var en særskilt afstemning under finanslovsvedtagelsen sidste år. Så det stemte vi for. Men det gjorde vi jo ud fra en antagelse om, at man stadig ville sørge for, at du har helt ret, 25 milliarder, så mange penge er det heller ikke. Så hvis vi skal sørge for, at mange af jer kan investere jeres private penge, eller virksomhedernes penge, eller pensionskassernes penge, for det skal bruges mange, mange 100 milliarder, måske 1000 milliarder, i at få nogle af de her teknologier til at lykkes i nye startups eller eksisterende virksomheder. Og så er det jo virkelig, virkelig tosset, at regeringen på samme tidspunkt synes, at de skal hæve aktieindkomstskatten fra verdens højeste til universets højeste. Og jeg har PwC's tal for, at det er verdens højeste med de 42%. Altså, det er virkelig, virkelig tosset. Og det skader investeringerne. Så skal vi hellere lave forskning- og udviklingsfradraget permanent på de 130%, som vi har midlertidigt nu. Det skal gøres permanent. Det foreslår vi. Så alle de der ting, vi skal lige passe på. Det er fint at have det der offentlige, for de kan nogle ting. Jeg synes, Vækstfonden gør et fantastisk arbejde. Det gør IFU også. Det gør EKF også. Men det er jo små penge sammenlignet med private investorer, og dem skal vi have i spil på en helt anden og måde. Og nu er der er ikke nogen fra regeringen til at forsvare deres synspunkt. Det kan ikke forsvare, så penge, som de mener, de skal bruge på noget, som er værdifuldt for dem. Og det er de har ikke til at gøre, så derfor må vi da lægge. Er der nogen af jer, der har en kommentar til det her spørgsmål om innovative forretningsstrategier, eller er det ligesom dækket ind? Jeg havde bare en anden pointe til det, og det er, at jeg er helt enig med det, der er sagt. Jeg synes bare, der er en anden side. Det er, at der er jo rigtig mange områder, hvor det rent faktisk er en god forretning i det her. Og hvor vi ikke snakker om, at der skal alle mulige ting, altså hvor det er 3 års tilbagebetalingstid. Altså, nu kan man sige, at vi som er produktionsvirksomheder, er måske ikke de største udledere i dag, som det også rigtigt blev sagt af Toge. Men vi kan jo sige, at hvis vi tager de 250.000 kvadratmeter, vi har under tag i Nordborg, der regner vi med, at vi kan være der måske i 2022. Med at være CO2-neutralt. Måske skal vi ind i 23, og der er ikke nogen investeringer, der er lavet meget over 3 års tilbagebetalingstid. Så der er altså også mange områder, hvor det er god forretning, og hvor vi selvfølgelig bare skal se at få det gjort. Ja, flere spørgsmål? Ja, du er velkommen igen. Hvad mener du med strukturelle forandringer? Strukturelle i forhold til, at vi dropper den måde, vi bruger vores biler i dag, men fokuserer på at fremstille genstøtter eller brint for at køre. Så de strukturelle ændringer i forhold til den måde, vi løser. Og spørgsmålet til jer på streaming er, om det, at vi har en klimalov, et klimamål, og nu diskuterer en klimahandlingsplan, altså gør os blinde for at diskutere nogle større strukturelle forandringer i vores samfund. Lars, nu er du kritisk over for klimaloven og ambitionerne, så er du også med på, at den faktisk kan spænde ben på nogle helt andre diskussioner, vi burde tage? Nej, men det er jo nærliggende, at man kigger på de teknologier, som vi har stående foran os lige nu, og derfor taler man jo meget om elektrificering. At elektrificeringen er måden at gøre det på. Men på lidt længere sigt mener jeg da, at der kan være andre måder at transportere sig selv på ved hjælp af brændselceller, der kører på brint for eksempel.
Og så kunne vi udnytte den infrastruktur, vi har i dag. Så vi kunne komme i den barokke situation, at vi graver hele Danmark op og lægger kabler ned, og vi lukker alle benzinstationer og laver elstander, og så skal vi, når der brintcellerne kommer, så skal vi lave det hele om igen. Og det er der, jeg mener, at teknologivalget bliver drevet af den tidsplan, man har, frem for at forsøge at sikre, at vi vælger det kloge valg. Om det så tager 5 år længere, så pyt med det. Klimaet overlever nok, fordi vi er så lille en spiller, men vi kunne komme frem med noget teknologi, som måske var billigere og bedre på lang sigt. Ja, Tommy? Jeg synes, det er et helt relevant spørgsmål, fordi det der med at have det der mål, der tror jeg, du har ret. Det skal være super opmærksom på, at det godt kan lægge nogle hindringer. Og derfor er der også nogle områder, hvor det ikke giver så meget mening, apropos gennemsnit, at vi har det der helt skarpe mål. Men bare lige en anden pointe omkring det der mål. Politik er også sådan, at hvis vi ikke giver os selv nogle benspænd, så finder vi undskyldninger. Og det er vi virkelig gode til i politik. Men det er ikke lige i år. Det overskud på statsbudgettet, som vi egentlig havde sagt, det flytter vi til 25. Den der kurve, den kan godt lige ses på en anden måde. Det er vi rigtig, rigtig gode til. Og det er jo det benspænd, vi har givet os selv. Det er vi helt med på, at det er et benspænd. At vi har givet os selv, at det der 70%, men det der tvinger os til at sige, det kan vi ikke komme ud af, og det må vi ikke kunne komme ud af, for så gør vi ikke nok for at lykkes med det her. Og jeg tror, befolkningen står ikke og siger, om vi når 68 eller vi når 67%. De står og siger, kan vi se på, at vi reelt gør noget for at handle ud fra det her? Og derfor skal vi ud af det der måldiskussion og i gang med at handle på det. Og de vil gerne se, at de får en mulighed for at agere. Den første mulighed, de får at agere helt konkret ude i mange af vores kommuner, det er, at de skal til at sortere deres affald i 10 fraktioner. Der har vi godt nok gjort det besværligt for dem. Der kan de føle, at de selv er med til at bidrage til klimaomstillingen. Det er kun 6 spande, men jeg tror, der er noget reelt i, at folk vil føle, at de er med til at bidrage til de her ting. Et andet sted, hvor de 70%, hvor jeg også egentlig med mange problemer omkring de 70% målsætning. Et andet sted, det er, når vi så kigger på det konkrete, så kigger vi alt for nationalt. I den her debat omkring biler, en del af de her 1 million ton reduktion, vi kan få, den får vi ud fra grænsehandel. For når vi hæver priserne på benzin og diesel, som ligger i et af deres forslag, så er der flere, der tanker i Tyskland. Når de tanker bilen i Tyskland, men stadig kører på danske veje, så er opgørelsesmetoden sådan, så tæller det med i tyske CO2-regnskab, og så er det en CO2-reduktion i Danmark. Altså, så bliver det virkelig, virkelig tosset, ikke? Så hvis jeg også på, at de 70% ikke bliver så skørt, så er det slet ikke, hvad skal man sige, så vi ikke gør det rigtige for danske erhvervsliv. Jeg fornemmer en bevægelse nu. Nej, jeg siger bare, jeg er bare opmærksom på problemerne. Tilnærmelse, det var da rart. Men det er jo kun godt, hvis der er en debat, hvor folk rent faktisk flytter sig undervejs. Ja, men det, eksemplet her er jo, viser jo, hvor skørt det er. Altså, jeg kan rejse lige så mange gange, jeg har lyst til USA, når jeg i øvrigt kan, på grund af corona. Og det påvirker ikke det danske eller mit klimaregnskab. Jeg kan spise lige så mange røde bøffer fra Argentina, som jeg har lyst til. Det påvirker ikke klimaregnskabet, men det påvirker klimaet. Ja. Og det er jo derfor, altså det var den første observation, jeg gjorde mig, og det har vi ikke været så meget inde på, det globale aspekt af det her. Jeg er helt sikker på, at vi vil anvende sig af noget af den teknologi, som alle de fantastiske virksomheder, vi har i Danmark. Hvis vi fik det implementeret i Polen og i Østeuropa, kunne vi nå fantastiske resultater for klimaet. Men det indgår bare ikke af vores målsætning. Men Lars Rebbe, nu sprang du lidt elegant hen over Tommy Ahlers første pointe, som egentlig var pointen om, at hvis man sætter sig et højt mål, så kommer man nogle gange længere, end man ellers ville være kommet. Derfor skal man give sig selv nogle benspænd for at presse en anden udvikling. Jeg synes også, politikerne er nødt til at kunne anskueliggøre for befolkningen, hvordan man kan nå de mål, man sætter sig. Ja, okay. Og det synes jeg ikke, de har gjort. Det mener jeg også, vi har gjort. Jeg synes, det er godt, du stiller det der rejse det der, med det strukturelle, fordi hvis man lige kigger på, det var jo Lars, og du vil også gerne sige noget nu, men nu siger jeg lige, at der er jo de der 1100 milliarder, og hvis man lige dekomponerer det lidt hurtigt, så er der jo for 75 milliarder kroner energiafgifter, og så har vi nogle momsindtægter på 180-200 milliarder, og så er der også nogle personskatter på nogle 100 milliarder kroner. Jeg tror, hvis man skal løse det her på en ordentlig måde, så bliver I nødt til at lave en grøn skattereform. Altså ikke bare kigge på energiafgifter og lave lidt, man flytter rundt på. Man skal simpelthen lave en grøn skattereform, hvor man gentænker hele det her, hvordan vi beskatter ting og sager. Og jeg har også et forslag til dig, Tommy. Når I laver en grøn skattereform, så synes jeg,
og vi kan se det på transportområdet, det er så tydeligt. Man skal jo kigge på folks adfærd. Og hvordan kan vi regulere adfærd? Det kunne vi fx gøre ved at lave nogle trængselsafgifter. Det synes jeg, vi skulle gøre. Vi skal da selvfølgelig gøre det sådan, at det koster penge at køre i bilen, i stedet for at man bare betaler bilen upfront. Det skal da koste nogle penge. Synes du ikke det? Og synes du ikke, det kunne være smart, hvis vi lavede en betalingsring omkring de store byer? Så det også kostede penge at komme ind. Det har jeg talt med Mona Juhl om, og det synes hun var en god idé, men det kunne hun aldrig nogensinde komme igennem med, sagde hun. Fordi at, det er jo sådan nogle små bidder, I får lov at forhandle om, og regeringen har jo virkelig, og så kommer de med den der, og så kan I forhandle om det. Synes I ikke, I skulle gå ud og sige, det er nu, vi laver den store reform for at nå det her, og for i det hele taget at lave et smartere skattesystem? Jo. Jeg er nok ikke enig i alle de elementer, du nævnte der. Der er tabt mange valg på den diskussion. Kørselsafgifter og betalingsring. Men, kan vi få et svar på den? Nej, det kan jeg ikke. Det jeg har lige lært at lære, det skal være helt ærlig, at jeg ikke kan sætte nogle forventninger op, som jeg kan levere på. De forventninger om, at jeg svarer rent på det, det vil jeg simpelthen ikke sætte op her. Men du har helt ret, Joachim, at vi, det står der også i den aftale, vi lavede, at det er en grøn skattereform. Nu kommer den så til at handle om CO2-afgift. Den ligger ned i det, men det er den grønne skattereform, vi gerne vil have, hvor vi kigger på en masse, for vi har masser af skatteafgifter, som simpelthen hindrer, man gør ved det her. Firmabilsbeskatningen, vi har jordskatterne, hvis du er landmand og har en lav har noget landbrugsjord, så har du en ret lav skat. Hvis du så sætter nogle solceller op på det landbrugsjord, så overgår det til at være industrijord med en meget høj skat. Så fjerner du grundlaget for deres business case. Så vi har så mange ting, som hindrer det. Bare vi kunne få dem ryddet væk og så komme skridtvis nærmere på, at det vi gerne vil have mere af, for eksempel arbejde, det beskatter vi på en anden måde. Det vi gerne vil have mindre af, forurening, det beskatter vi på en anden måde. Det er jo det skattesystem, vi drømmer om. Men altså, skat, det er et svært dyr at danse med. Også når vi skal lave systemerne om, altså ejendomsvurderingerne, ved vi ikke om. Vi når nok 70% målet, før vi har et nyt ejendomsskattesystem, tænker ja, jeg. Ja, det kan godt være. En bemærkning fra Lars Aagaard, det tror jeg bliver sidste fra salen. Kan I tænde en mikrofon eventuelt? Argumenterne er forkert. Det medgiver jeg. Ikke? Altså, pointen, det er vildt, at Folketinget har besluttet en 70% målsætning, uden at have helt præcist tænkt over på nogle af de store strukturelle forandringer, hvad det kommer til at kræve. Det er jeg enig med dig i, det er vildt. Ikke? Jeg er ikke enig med dig i, det ikke kan lade sig gøre. Og så har du i hvert fald to ting, hvor du bliver nødt til at tage med mig ud i virkeligheden, og det vil så være en invitation til dig. Biomasse. Den måde, du omtaler det på, det er ekstremt unuanceret. Den biomasse, vi bruger i kraftværkerne i Danmark, er certificeret bæredygtigt. Det er restprodukter fra skovbrug. Du bliver nødt til at tage med mig ud og se en skov, hvordan man driver moderne skovbrug. Det er langt bedre end det, som du giver indtryk af. Du bliver nødt til at læse nogle andre aviser end Information og Weekendavisen. Det er det ene, så det er en invitation. Tag med mig ud og se virkeligheden. Vi kan bare tage ud på Bio4 her i København og høre, hvordan vi arbejder med biomasse i kraftværkssektoren. Det var det ene. Det andet er, når du siger, at på persontransporten, der må du åbenbart vide noget, som bilfabrikkerne i Europa ikke ved. For industrien har jo valgt, at persontransport bliver eldrevet, direkte batteridrevet. Det har industrien valgt. Det er jo ikke energisektoren, der har valgt det. Det er industrien, der har valgt det. Og det kommer til at ske. Og hvis du slår op i Eldrups fine rapport, det er hans tal i 2028 i alle kategorier af totalomkostningerne på en elbil lavere end det fossile alternativ. Så på nogle områder, der har industrien lagt sporene ud. Og det vi så skal gøre i Danmark, det er, at vi skal forberede os på det knækpunkt. Fordi lige pludselig en dag i 2028, så vil alle have en elbil. Og vores udfordring i energisektoren, det er, hvordan søren skal vi sørge for, at der er infrastruktur til det? Når alle i Jylland vil have en elbil, hvordan sørger vi for, at der er ladepunkter nok til det? Så der er nogle sektorer, der har industrien, altså lagt sporene, og det synes jeg, hvis man ellers er industrimand, det tilkommer en sådan lidt, så er det rimelig fornuftigt at prøve at kigge på, hvad har de store markedsaktører besluttet, og de har besluttet, det er til persontransport, der bliver det ældre. Lars, du fik det første ord, nu får du det sidste. Ja, jeg vil måske bare lige sige, at jeg er jo ikke den eneste, som stiller mig kritisk over for anvendelsen af biomasse. Det gør Klimarådet jo i øvrigt også. Og det her ikke en biomasse. Og med hensyn til skov,
Der tror jeg, jeg har været mere i skov, end Lars Aagaard har, for jeg er forskandidat. Det kan være, at jeg skal tage dig med i skov. Du vejer sikkert også et stykke. Jeg tror, I skal tage hinanden i hånd og gå en tur i skoven. Det er sikkert både hyggeligt og givetigt at diskutere for en, der støtter 70% målsætning, og en, der måske er lidt mere skeptisk. Vi fik vendt det rigtig godt og grundigt i jeres selskab. Tusind tak skal I have. Jeg synes, vi skal give vores panel en rigtig stor hånd. Og med det, Mogens, så er der kun tilbage at sige, nu kan du sige farvel og tak for i dag. Ja. Tak. Ja. Jamen, jeg vil i hvert fald kvittere paneldebattiltagerne for at have givet en fantastisk god indblik i, hvor enkelt det her det bliver at få gennemført. Nej, hvor svært det her tema jo er, men også hvor vigtigt det er at få det debatteret, og måske også, ikke mindst, snart få sat nogle handling bag ordene, så erhvervslivet kan begynde at tilpasse sig med de her ting, så vi kan få lavet de investeringer, der skal til. Tusind tak til jer, der stiller op i dag. Tusind tak til dig, Charlotte. Og så vil jeg som service også nævne, at vores, eller Axel Futures og PwC's rapport ligger på vores hjemmeside her, hvor I kan downloade den og læse mere om den og de udfordringer, vi ser i CO2-beskatningen, men også ikke mindst vores kommentar bidrag til en grøn skattereform. Tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi I mødte op. Tusind tak for jer, der så med derude i stuerne. Ha' en rigtig god dag. Christoffer Lauritsen.